Goddag, og velkommen til endnu en Dystopia livestream. Tusind tak for at se med. I dag vil jeg fortælle lidt om Haunted House Design og Worldbuilding. Men lige før vi dykker ned i det, så kan jeg fortælle lidt om nogle andre ting, vi har kørende. For eksempel i går åbnede vi vores auktion, hvor man kan gå ind på vores fanside. Der er et link til en gruppe, og der auktionerer vi nogle forskellige ting væk. For eksempel skuespillere og make-up artister og gavekurve, og også foredrag af yours truly. Så hvis I synes for eksempel det her foredrag er spændende, så kan I få det til et en rigtig god pris ind på auktionen i forhold til, hvis man normalt skulle booke mig, eller vores skuespillere, make-up artister for den sags skyld. Så har vi jo også gang i vores webshop, hvor vi blandt andet sælger de her Stay the Fuck Home t-shirts, hvor man blandt andet kan få Gasmask designet eller Mr. Piggy. Og der er jo en af jer, der har vundet en Mr. Piggy Stay the Fuck Home t-shirt for det bedste spørgsmål, og hvem der lige har vundet. Det kommer vi ind på lidt senere, når vi tager fat på spørgsmålene. Vi har også nogle andre livestreams. På søndag fortsætter vores roleplaying game, hvor nogle modige mennesker dykker ned i det dystopiske univers. Det bliver livestreamet søndag kl. 19. Og på torsdag i næste uge vender vores makeup artist Louise tilbage og laver noget mere fed makeup. Og hvis I synes, at den her livestream eller nogle af de andre ting, vi gør, er spændende, så må I meget gerne smide en donation, en 5-10 kroner eller en 20'er, til MobilePay 51335. Nå, det var så formalierne, og nu dykker vi ned i dagens indhold, som er Haunted House Design og Worldbuilding. Og det er første gang, jeg gør det på den her måde med at køre en presse samtidig med, at jeg snakker, og støtter mig kun op af billederne, så jeg prøver at huske alt, hvad jeg siger, og ikke snakke for hurtigt. Og hvis I har nogle spørgsmål undervejs, så må I meget gerne skrive i kommentarfeltet derinde. Så vil Jesper læse dem op, og så besvarer jeg så mange, som jeg overhovedet kan nå. Nå, vi starter lige med, hvem jeg egentlig er. Og fordi, hvordan bliver man arkitekt af fire? Hvad er min uddannelsesmæssige baggrund? Og jeg må indrømme, at jeg er jo ret autodidakt, når det kommer til både til horror og til events. Fordi min baggrund er faktisk inden for naturvidenskab. Jeg læste nanoscience på Aarhus Universitet, hvor jeg har en kandidatgrad inden for molekylær biologi og nanomedicin. Og dengang arbejdede jeg i mit speciale med stamceller. Og stamcellerne, de var taget fra visdomstænder af mennesker. Så inde i roden af sådan en, eller inde i selve pulpa hedder det, af sådan en visdomstand, der er der de her celler, som er stamceller. Stamceller har mulighed for at blive mange forskellige typer af celler. Og hvorfor det er relevant? Jo, dengang jeg arbejdede med stamceller, der prøvede jeg at påvirke dem til at differentiere, altså bestemme sig til at blive forskellige celletyper, og en af de celletyper var neuroner, altså nerveceller. Der kan I se et billede, jeg har taget med det, der hedder konfokal mikroskopi. Og allerede dengang var jeg ret interesseret i nerveceller, og specielt hvordan nerveceller de indgår i en helhed, som for eksempel en hjerne, og danner et sansende væsen. Så min interesse for sådan neuropsykologi og psykologi og sociologi blev vagt mere og mere under mit studie på nanoscience. Da jeg var færdig med mit studie, begyndte jeg som gymnasielærer på Roskilde Katedralskole, hvor jeg underviste i bioteknologi, kemi og biologi i 3 år. Og så for 2 år siden, så havde jeg muligheden for at stoppe som gymnasielærer og starte fuldtid som Architect of Fear ved Dystopia. Så det har jeg gjort i snart 2 år nu, fuldtid, og vågner op hver morgen og tænker, hvordan kan jeg skræmme folk? Og det er jo en fornøjelse, en drøm, der kommer i opfyldelse. Og her ser I billedet taget til Danmark har talent, finalen, hvor vi jo skulle lave et show på scenen og fik 5. pladsen, hvilket vi var utrolig glade for. Så tusind tak for støtten fra jer fans og fra de frivillige. Det var en fornøjelse. Nå, så det var lidt om mig, og nu går vi videre til dagens egentlige indhold, og vi starter med Haunted House Design. Og heroppe i hjørnet kan I se et billede af mig som zombie. Det var til et af vores Haunted Houses, hvor jeg stod i zombieburet, hvor vi havde et bygget bur op, hvor gæsterne gik ind i midten. Og til at starte med var det egentlig bare et bur med et lys ned, sådan så at man kunne ikke rigtig se væggene. Man kunne ikke se, hvor stort rummet var. Og så var der et vindue, man kunne kigge ind til et andet rum, hvor der var en stor rød knap. Og der var nogle gæster derinde. Og når gæsterne i det andet rum trykkede på den her røde knap,
så skiftede lyden og lyset i det rum, man stod inde i, og så kom zombierne fra væggene ud imod gæsterne, der var inde i buret, og prøvede at få fat i gæsterne. Og her stod jeg som zombie inde i mørket op langs væggen, og ventede på, at den her røde knap blev trykket på, sådan så at lyd og lys ville ændre sig, sådan så vi kunne skræmme gæsterne. Og det var egentlig et rigtig godt eksempel på, når vi laver et rum i et haunted house, hvordan både lyd og lys og kulisser og skuespil og makeup, hår og linser og det hele skal spille sammen, for at det går op i en højere enhed. Så det vil jeg dykke lidt ned i nu her, og som sagt, hvis I har nogle spørgsmål undervejs, så skriv meget gerne en kommentar derinde, og så vil jeg svare på den løbende. Den første ting, jeg vil tage fat i, det er også noget af det første, man umiddelbart ser, når man kommer ind i et haunted house. Det er kulisserne og dekorationen. Det er rummene. Og det er selvfølgelig utrolig vigtigt, at rummene de sætter en stemning til at starte med. De skal være flotte, de skal være stemningsfyldte, og afhængig af, hvad for et tema du har, skal det selvfølgelig understrege det. Her kan I for eksempel se et billede af vores rotterum til The Experiment, hvor vi lavede lidt et twist på, at gæsterne deltog i et større eksperiment, og de egentlig var en slags rotter i en rottelabyrint. Så inde i det her nedlagte laboratorium, der var der rotter, så faktisk gik rundt, levende rotter, der gik rundt i gangene blandt gæsterne inde i sådan et lukket system, vi havde lavet. Men gæsterne skulle også selv gennem væggen og så ind gennem en labyrint, så vi ligesom lavede det twist på det. Og der blev det har selvfølgelig gjort rigtig meget ud af, for eksempel at patinere væggene, som I kan se. Væggene, det er jo kulisser det hele, så det er jo kunstigt, eller hvad kan man sige. Væggene er bygget op af det her sætstykker, så det er egentlig bare trærammer med træplader på. Og det hul, I kan se, der er så skåret et hul i, og så er der puttet PU-skum på, og så er det blevet malet. Og så bruger vi det til at skabe illusion om, at det er en rigtig væg, hvor der er et hul ind i. Det er jo det er en rigtig væg, men det er ikke en solid betonvæg eller en murstensvæg. Og at vi bygger ting op i kulisser, det gør også, at vi forholdsvis let fra år til år kan ændre labyrinten eller rummen eller temaet, flytte væg og så videre. Det næste billede, I ser, det er også fra The Experiment, hvor vi prøvede at genskabe Milgram's Experiment, som er et klassisk psykologieksperiment, hvor det går simpelthen ud på at se, hvis en ekspert beder dig om at påføre smerte på en anden person, til hvilken grad vil du gå, hvor meget smerte vil du påføre, så længe der står en læge eller en ekspert og siger, at du skal skrue op. Og her fik gæsterne mulighed for selv at skrue op for strømmen og give stød til den person, der var fixeret på den anden side. Og det var egentlig, og det viser også en skræmmende grad, at gæsterne de var med på bare at skrue op. Og her er endnu en gang et eksempel på, hvordan vi har bygget nogle kulisser op. Vi har to rum, der er adskilt af et vindue, så man kan se, hvad der sker inde i et andet rum. Det gør, at vi har mulighed for at lave nogle tekniske installationer i det andet rum, som egentlig er skjult for gæsten. Der var rigtig meget teknik involveret her. Vi havde lyd og lys, der alt sammen var rigget sammen til, at når gæsterne drejede på et håndtag, så blev der trykket på en knap, sådan så at lyden den steg, og lyset passede også i forhold til strobelysene, og så lige pludselig var der en kortslutning. Og det er også vigtigt, at den skuespiller, der står inde ved gæsterne, er god til at instruere gæsterne i, hvad de skal gøre, sådan så de ikke bare hurtigt drejer, eller at der slet ikke er nogen, der har lyst til at dreje på kontakten. Og samtidig er samspillet også vigtigt med den skuespiller, der er inde i det andet rum, fordi hun får selvfølgelig ikke stød, så hun skal spille med lyd og lys, og sådan så det hele kommer op i en enhed, en højere enhed. Men det første, man ser, det er kulisserne, det er rummet, og det er ligesom det, der sætter stemningen, så det er utrolig vigtigt. Her er et billede fra vores LaLandia, som vi kalder det, som er et af vores sådan lidt Disney-esk, kalder jeg det, rum. Og jeg elskede det rum blandt andet, fordi at vi havde nogle rør der, i hele rummet, og så havde vi det her fluorescerende væske, der blev pumpet rundt, sådan så du faktisk skulle gå under rør, hvor der kom væske ud. Og det var som om hele rummet var levende, så alt væske, der kom ned, det blev pumpet op igen, og så skulle man ligesom orientere sig i forhold til det. Og udover der var alt det her fluorescerende væske omkring hovedet på en, og man skulle prøve at undgå at blive våd, så var der selvfølgelig også en skuespiller, der gemte sig derinde og hoppede ud og skræmte folk. Så det var lidt mere vanskeligt at lave det her rum, fordi vi selvfølgelig skulle vandtætte det hele, så der var sådan en tæt pakning rundt i hele gulvet, og så var der bygget en bro, og så blev alle rørene sat op, og så et pumpesystem sørge for, at der var cirkulation. Så et ret omfattende rum, men endte med et utroligt godt resultat, synes jeg selv. Her har vi et andet rum, det er vores padded room, vores gummicelle. Og tanken med det rum, det var at få gæsterne ind i et rum, hvor at vi så lukkede døren, og så var der ikke nogen synlig udgang. Sådan så man egentlig overvejede, hvor lang tid skulle man være inde i den her gummicelle.
Der er en del folk, der har klaustrofobi, og den her tanke med at være inde i lukket gummicelle og ikke kan komme ud, er ret skræmmende. Her brugte vi madrasser og med striklaner på, og så borede vi det ind i væggene for at få den der padded room feel. Og det, der er fantastisk med det rum, udover at det er småt og trængt, det er, at de her madrasser, de tager lyden, sådan så at man kan råbe og skrige derinde, lidt ligesom i et lydindspillingsstudie, og så forsvinder lyden. Og det er lidt svært at forklare, hvis man ikke selv har oplevet det, men det giver en helt voldsom effekt at stå inde i et rum, hvor lyden bare forsvinder, når man snakker. Mens gæsterne ventede på at komme videre, så var der selvfølgelig også en skær derinde, og det var i resten ovenpå, at der lå en skuespiller, der ligesom kunne tage fat i gæsterne. Og så, når seancen var færdig, så åbnede en af væggene sig, så viste sig en dør, så kunne man komme videre. Vi tog et billede, det billede, som I ser her og lavede op på Facebook, og det nåede ud til over 250.000 mennesker. Så det er også for at vise, at sådan en kulisse og en dekoration visuelt kan være utrolig stimulerende og sætte gang i rigtig mange idéer op i folks hoveder. Og det er også noget af det, vi arbejder meget med, at før vores gæster kommer ned og besøger os, så får de set nogle billeder og noget video, og han bygger en forventning op, hvad de kommer ned og bliver skræmt af. Og meget af oplevelsen er faktisk forventningen om, hvad der kommer til at ske. Så forventningsafstemningen med gæsterne er også super vigtigt. Nu, Jonas, jeg har en her, Bjørn Asmussen, der spørger, hvor man kan prøve rotterummet. Rotterummet eksisterer desværre ikke længere. Hvert eneste år ændrer vi vores Haunted House, så der er et nyt tema. Så det har vi simpelthen skilt af, og det har været til nogle andre rum siden da. Og de vægge, hvor rotterummet var, de er der faktisk ikke engang længere. Så det kan desværre ikke opleve. Men det kan være på et andet tidspunkt, at rotterummet vender tilbage. Det var i hvert fald sjovt at arbejde med. Ja. Det skal også lige siges, det var også lidt inspireret af H.P. Lovecrafts Rats in the Walls. Der er også nogen, der har spurgt om, hvor vi får vores inspiration fra. Og det er jo mange forskellige ting. Gyserfilm selvfølgelig, og horror-computerspil, men også nogle klassiske værker, hvor blandt andet H.P. Lovecrafts sindssyge Cthulhu Mythos univers, er der utrolig mange både fede karakterer og oplevelser at dykke ned i. Så det er nogle af de ting, vi lader os inspirere af. Og i det her tilfælde var det simpelthen fornemmelsen af, at rotterne boede og bevægede sig ind i væggen omkring en. Og så gik op for en til sidst, at man faktisk selv var en rotte i den her labyrint. Så det der twist igen. Og så er der et billede her fra fængslet i Horsens. Og det er for at fortælle, at det er vigtigt, at kulisserne også underbygger tematikken. Så når vi har et fængsel, så er det selvfølgelig oplagt, at vi har et bur med trammer, hvor der er en fange inde i. Så med en simpel kulisse, eller med en kulisse kan man på simpel måde vise, hvad er temaet, eller hvad er stemningen, eller hvad skal man føle. Ja. Så det næste element, jeg lige vil snakke om, det er lyd. Det skal lige siges, jeg kan jo snakke rigtig lang tid om alle de her forskellige ting, så jeg når kun lige at nå overfladen af de forskellige ting. Hvis der er interesse for at høre mere om nogle andre ting, så kan I skrive derinde, og så kan vi måske lave en anden livestream, eller kommunikere det ud på en anden måde. Men lyd er utrolig vigtigt for oplevelsen til vores horrorarrangementer. Og det ved alle, der ser gyserfilm og horrorcomputerspil jo også, hvor vigtigt lyden er. Hvis du slukker for lyden, så er det ofte slet ikke skræmmende at se en gyserfilm eller computerspil. Og det er blandt andet fordi, at på den ene måde, så går det ind sådan rent subtilt, psykologisk, og ligger en baggrundsstemning af, hvad skal du føle. For eksempel, at der er en opbygning af en scene, der kan være, der er noget spænding. Der er et monster, der kommer tæt på, eller der er en, der bliver jagtet. Det fortæller musikken egentlig, hvad sker der, og hvad skal man føle. Og på samme måde prøver vi også at inkorporere lydbilleder, der giver sådan en baggrundsstemning og en måske mere sådan ubevidst fornemmelse, når gæsterne går rundt i vores oplevelser. Men så er der også en anden del, og det er jo selvfølgelig lyd, vi laver direkte til f.eks. installationer. Og her på billedet, der kan I se vores heksebål fra Haunted Castle, Den Sorte Død, sidste år, hvor vi havde en hekseafbrænding. Og der var lyden jo et utroligt vigtigt element i den her illusion om et bål. Det er sådan, at vi hver time brændte en heks. Det gjorde vi selvfølgelig ikke rigtigt, så der blev vi nødt til at bruge lyd, lys, røg, skuespil og selvfølgelig kostymer, make-up osv. Og det var rigtig vigtigt, at lyden underbyggede det med, at nu tændes bålet op, så man kunne faktisk høre flammerne, og man kunne høre tingene brænde og selvfølgelig også skride fra skuespilleren. Så når man laver sådan nogle installationer, så er det super vigtigt, at man har fokus på lyden. Nu, ja. når vi lige snakker med lyd og ligesom med, det er så vigtigt i gyserfilm, så er der faktisk en her, Niklas Skov, der spørger om, I har overvejet at lave film?
Ja, vi har involveret i flere filmproduktioner faktisk. Her for et par dage siden, May the 4th Be With You, der lagde vi en video op fra en trailer til en Star Wars fanfilm, som, hvor nogle af scenerne er blevet optaget nede ved os, så der har vi været behjælpet med at bygge scener op, og nogle af vores skuespillere har også været involveret i det. Så er der også blevet optaget scener til en film, der hedder The Fabric, fantastisk film, som jeg også kan anbefale at se, nede hos os. Og vores folk har involveret i forskellige filmproduktioner, for eksempel Styx, hvor vi lavede et monster til, som er en horrorfilm, med sådan et monster, der jager nogen ind i et hus. Så vi har været med i i flere mindre produktioner, men vi har også flere gange snakket om simpelthen at lave en film. Det skulle selvfølgelig være en kort film, men måske med udgangspunkt i vores univers, eller det kunne også bare være en gyser horrorfilm. Vi har jo skuespillere, makeup og kulisser og filmfolk, så jeg tror egentlig bare, det handler om, hvornår at vi lige tænker, nu der er lige tid til det, og lige nu der skal vi i hvert fald på den anden side af krisen her, for at vi kan begynde at samle folk, men bestemt ikke bleg for at kunne lave nogle film. Vi laver jo også rigtig mange små film. Vores trailers og teasers, som I kan se inde på vores fanside eller YouTube, der har vi lavet et væld af videoer. Og der har vi nogle rigtig dygtige videofolk, som er med til at synliggøre vores univers. Det er også vigtigt, at før gæsterne de kommer ned, de får en fornemmelse af det, hvad de kan forvente. Men vi bruger det også i vores oplevelser. Så for eksempel vil der blive afspillet en video i nogle af vores rum. Så vi bruger faktisk videoelementet rigtig meget, både til markedsføring, forventningsafstemning og til selve oplevelserne. Yes. Det næste billede her, det er nede fra kedelbygningen, dengang vi lå nede ved spinnerihallerne. Og der var historien, at vi havde High Priestess fra The Cult, det kommer ind på lidt senere, som ofrede børn. Det var simpelthen en stor ovn, hvor man tog børn og smed ned i. Og det gjorde vi selvfølgelig ikke rigtigt, men for at skabe illusionen om, at vi ofrede børn, der blev brændt levende, så blev vi nødt til at designe et lydbillede af det. Og det var rent Foley-studie, når man går i gang med det. Så det er noget med at producere nogle lyde, finde nogle lydeklip rundt omkring, og der er selvfølgelig meget med rettigheder, og hvad for nogle lyde må man bruge, og så mixe det sammen. Og i det her tilfælde til at skabe lyden af børn, der blev kastet ned og brændt levende i den her kedelbygning, det var en kombination af får, der blev slagtet, babyer, der græd, og bacon, der blev stegt. Så de lyde blev simpelthen kombineret til at skabe et ret hjerteskærende lydbillede til den scene. Det næste billede her, det er fra Inferno, hvor Wrath, han kom efter folk med sin store økse. Og det er for at illustrere, at der selvfølgelig også er vigtigt med lyden inde i selve scenen. Her der kunne man høre gnisterne fra hammeren på det her rivenet. Og det giver en autenticitet, som man har svært ved at genskabe. Så man skal tænke over både, hvad er lyddesignet i forhold til, hvad der kører ved højtalere, men også, hvad for nogle lyde er der inde i rummet. Det er både, hvad skuespillerne siger, men hvilke andre lyde, der kan være. Der er selvfølgelig også en klassisk ting med, at man kan slå på en væg, eller have en eller anden beholder med en sten i, og man kan rasle i, sådan så at man skræmmer folk på den måde. Og så har jeg valgt her at lægge et billede op af Diablo, og det er fordi Diablo, det er en spilserie, jeg kan højt anbefale det, som gør rigtig meget ud af lydbilledet. Så man styrer en person, hvor man går rundt i en eller anden verden, og her skal man så kæmpe mod en masse monstre. Og det, som Diablo er rigtig dygtig til, det er at skabe et fantastisk lydbillede. Igen, det jeg snakkede om tidligere, det der underlægningsmusik. Og det er noget, vi har drøftet om at gøre mere af, sådan lidt mere computerspils lydbillede. Ikke blive blot lyd, men sådan noget horror-computerspil til at underbygge tematikken. Fordi det gør de rigtig godt inden for spilbranchen, og det kan vi i hvert fald lære noget af i vores interaktive events. Så lyset. Det er jo også et utroligt vigtigt element. Her ser vi et billede af Dr. Pox fra Mother Haunted House. Og der vil jeg illustrere, at der er forskellige former for lys. Der er lys, som er inde i scenen, som er synlige lamper. Her er det for eksempel hans operationslampe, som er inde i hans laboratorie. Og den lampe er med til at give noget af lyset. Så det skal man tænke over, hvad for nogle lamper for eksempel har man derinde. Og så er der effektlyset, som for eksempel på det næste billede her, som er lamper, som man skjuler, og det er ofte for at give noget baggrundsbelysning. Der er rigtig mange overvejelser i forhold til blandt andet det der bare med at skjule lamperne, sådan så man ikke begynder at gå rundt og se alle mulige lamper og ledninger, sådan så man ikke bliver hævet ud af illusionen om, at man er i det her univers.
Her der er blevet gjort rigtig godt med at lyse op bag ved den her store beholder, den store tank. Man kan også overveje, om man skal lyse op fra og ned fra. Hvad for nogle skygger vil man gerne have? Og det har meget at gøre med, hvad tematikken og hvad skal der ske inde i rummet. Og de skal jo gerne spille sammen, de her synlige lamper og lys, der er inde i rummet, og så det her effektlys. Og det næste billede her, det er netop en blanding af de to, hvor man kan se en skærm med modder, og det var også det, jeg snakkede med videoer. Der har vi produceret en video, som bliver vist ind i oplevelsen. Og så er der noget lys fra skuespillernes headset, der er en diodelampe. Men så er der også det her blålige skær i baggrunden. Og det blå og det røde spiller egentlig en god kontrastfarve, og så det grønne, det skærer igennem og giver blikfang i den scene der. Jeg synes faktisk, det var et rigtig godt eksempel på, hvordan man kan bruge effektlys og skærme og lamper. Man kan bruge lys til at skabe illusioner om alt muligt. Her der tog vi en lampe, og så havde vi også en røgmaskine, det hjalp også til det, og så selvfølgelig noget lyd, igen, det spiller sammen det hele, men til at skabe effekten af, at der er en ovn, og der har vi en skuespiller, der hiver en anden skuespiller, en pige, ned imod ovnen, og han er fuldstændig sået ind, og lynhurtigt så afkoder man, der sker et eller andet dernede, man kan høre ovnen, man kan se det her flakkende orange lys, der er sådan en levende, og så fortæller hjernen en, det er en ovn. Og det er egentlig bare en røgmaskine, en lampe og en højtaler, og så de to skuespillere, og så skal der ikke meget mere til. Og så skal man også overveje, hvor lang tid gæsterne de, kan stå og se scenen. For eksempel, hvad skal man skjule? Her var det eksempel, hvor at man bare, der blev åbnet en dør, så løb der en skuespiller ud, og hun blev hævet tilbage, og så blev døren lukket. Så man så kun scenen i 2, 3, 4, 5 sekunder måske. Men det var nok til, at man fik ideen om, at nu skal hun altså ned og brændes levende. Det her billede, det er for at illustrere noget om, hvor vigtigt det er, at man kender til farver og farvespektre. Vi byggede den her blodtrone til Into the Blood i 2015 nede ved spænderihallerne oppe på toppen. Der sidder The Prophet og regerer. Og den her blodtrone var bygget op af nogle blikplader med nogle kokranier, hvor der er løbet blod ud af munden. Og først til at starte med, der prøvede vi at lyse rødt lys på det her røde blod. Men det, der selvfølgelig sker, når man lyser rødt på noget rødt, det er, at det ser sort ud. Så det røde, det kommer ikke rigtig igennem, så derfor bliver man nødt til at bruge nogle andre farver. I det her tilfælde grøn, det kunne også godt være hvide farver. Men overvej, hvad for nogle farver bruger man til at lyse op. Hvis det hele det er bare rødt, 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 så forsvinder og fortaber det hele i sig. Det skal selvfølgelig heller ikke bare blive pangfarver, sådan så at hvert rum har en ny farve og regnbue. Så lysdesignet er utrolig vigtigt at overveje. Her er der et godt eksempel på, hvordan man kan skabe skygger og silhuetter. Og det, der har vi jo en skuespiller, der har en klo, som er special effects prop, og bare ved at have en lampe bagved, og så kan man se den der silhuet, så skaber det et ret skræmmende billede, der lynhurtigt går ind på nethinden og afkoder, som det er noget farligt. Og igen, brug lys til at styre, hvad man kan se. Her skaber lyset en skygge, sådan så at den her tunnel, som gæsterne de skal kravle ind i, faktisk er fuldstændig mørk. Det vil sige, man kigger på det, og man aner ikke, hvad der er inde. Man tænker instinktivt, kan der være noget derinde? Så også prøv at kigge på og overveje, hvordan kan man bruge lys til at skabe mørke områder, som skaber usikkerhed og frygt. Kim, jeg kan se, Kim Brindholt, han spørger, hvilken type controller bruger I? Centraliseret eller en i hvert rum? Så det er lidt i forhold til styringen af lyset. Ja, og det her må du supplere, Jesper, fordi du er faktisk en af vores teknikere, som ved noget mere om det her, jeg gør. Vi laver lidt en blanding. Jeg ved, at vi bruger både DMX-styret, altså computerstyret, og det er blandt andet til vores større installationer, hvis for eksempel lyd og lys og måske en røgmaskine skal spille sammen, at så kører det på DMX og på nogle knapper. Det kan for eksempel være, at skuespilleren har en knap. Det kan være en sensor, der bliver aktiveret, når man går ind i et rum. Men vi har også bare nogle lamper, der kører rundt omkring. Vi har jo et sikkerhedssystem, hvor det hele det kører på sådan en nødstopsknap, sådan så at hvis der sker noget uheld, eller der er nogen, der kommer til skade, eller der opstår brand eller andre ting, så trykker man på den her store røde knap, og så slukker alle forstyrrende effekter. Det vil sige lyd og lys og røgmaskiner og alt sådan noget, som kan gøre en desorienterende og gøre det svært at komme ud, og så tænder nødlyset, sådan så man ved, hvilken vej man skal ud, og så hjælper vores vagter selvfølgelig med at få gæster og skuespillere ud hurtigst muligt. Men Jesper, det kan være, du kan supplere lidt i forhold til teknikken her.
Jamen, du ramte det jo egentlig ret godt i forhold til de ting, du siger. Det er meget det her med, at hver situation er lidt forskellig, så nogen, jamen der kan vi lave nogle ret simple installationer i forhold til at bare sætte en lampe op, der lyser en farve, for eksempel når vi laver silhuetterne. Men nu ved jeg også, nede på Koldinghus, nede ved et af de sidste rum, vi havde, jamen der var, der havde vi jo en stor installation, både med lys, lyd, altså røg, hele paletten rundt, hvor vi egentlig havde programmeret det op på sådan nogle små mikrocontroller, altså nogle små computer, for at kunne styre det hele sammen, og det er jo, altså, det er jo super fedt at hvad skal man sige, lave de ting. Det giver nogle rigtig gode effekter, når det så fungerer, ikke? Jo, helt klart. Ja, altså til at starte med, der gik vi jo fra hvad vi havde af hjemmeanlæg, højtaleranlæg, og vi har også i den tidligere tid brugt CD-afspillere og alle mulige blandede ting, vi købte i genbrug. Og så gik det mere over til MP3-afspillere, og så fik vi indkøbt mere og mere teknik. Og nu er det faktisk sådan, at nu bruger vi næsten kun én slags højtalere, og vi bruger måske tre slags lamper. Det er sådan nogle hekser og andre, der kan indstilles på mange forskellige farver, har mange forskellige effektlys. LD-højtalere har vi rigtig mange af. Så det er sådan, vi prøver at standardisere det rigtig meget. Og så går vi også mere over på de der små computer, som Jesper snakkede om, de her PIs, som man kan kode, sådan, så de for eksempel kan styre lyd og lys og andre ting. Så det er blevet noget mere professionelt og streamlined. Her er et billede fra Mother, hvor vi brugte laserlys, der bliver spredt ud i et rum med røg, til faktisk at skabe sådan en slags hav af laserlys. Og her var effekten, at skuespillerne kunne gemme sig ned under laserlyset. Så når man som gæst gik ind i et rum, så gik det måske til maven, og du kunne ikke se, hvad der var nedenunder. Det gav os muligheden for, at skuespillerne kunne bevæge sig rundt om gæsterne. Og så på et tidspunkt, så kunne skuespillerne dukke op omkring gæsterne med deres lange, klamme kløer og skræmme dem på den måde. Så der kan man også bruge lys til direkte at skjule noget, og laserlys er helt fantastisk til sådan noget. Strobelys er jo også en fantastisk effekt. Det er lys, der blinker rigtig hurtigt, som er rigtig forvirrende. Og der skal ikke særlig meget andet end strobelys til, eller nogen, der kommer løbende efter dig, til at skabe en rigtig uhyggelig scene. Og nu nævnte Jesper Koldinghus. Koldinghus, der har vi brugt rigtig meget energi på specielt lyset. Og her der kan I se en video, som blev smidt op på vores projekter. Vi havde 10-15 projekter i det, der hedder Ruinsalen. Som er en ruin fra Koldinghus, dengang den brændte i 1808. Så for os, for 2 år siden, da vi lavede Historien går igen ved Haunted Castle, der genskabte vi branden, og det gjorde vi simpelthen med de her projekter, der projekterede flammer op på væggen ind i ruinsalen. Og så havde vi selvfølgelig et lydbillede, der matchede det, og så havde vi skuespillere, der løb rundt med spande og slukkede ilden, og så skulle gæsterne være med til at slukke ilden på den måde. Så det var en måde, uden at vi måtte ikke bruge, der måtte ikke være vand, og vi måtte ikke bruge røg, men så kunne vi bruge lyd og lys og instruktion til at skabe illusionen om, at der var en ild. Og så selvfølgelig i forhold til historien og narrativet, jamen så var det jo en forhekset ild, der man ikke kunne slukke bare med vand. Så der skulle nogle besværgelser til. Der stod nogle hekse og manifesterede den her ild, og så skulle man ned og stoppe dem, før ilden den ligesom gik i sig selv. Og når man tænker lys, så skal man jo også tænke på fraværet af lys. For eksempel helt mørke rum. Og her kører vi på det der Don't Show the Monster, som man gør i mange horrorfilm. Og det handler simpelthen om, at man slet ikke viser monsteret, eller måske først viser det til sidst. Man måske viser en hale, eller et klo, eller et kort glimt. Og så begynder ens egen hjerne at danne et billede af, hvad det måske er i mørket. Det er super effektivt, fordi folk har forskellige fobier, og respondere forskelligt på ting. Så hvis jeg putter en klovn ind i et rum, så kan det være, at der er 1 ud af 5, der bliver bange for klovn, og de 4 andre, meh. Men hvis vi har et mørkt rum, hvor man kan se en hånd, der bevæger sig, så kan det være, at der er en, der tænker, at det er en klovn, anden, der tænker, en zombie, og på den måde kan vi faktisk ramme meget bredere. Og det med, at man skal bevæge sig ind i et mørkt rum, det gør blandt andet også, at man for eksempel kan have et lyst rum lige før, og så går du ind i et mørkt rum, så er du lysblind. Det vil sige, at gæsterne kan ikke rigtig se noget, men skuespillerne, der har været inde i det mørke rum i længere tid, de kan meget bedre orientere sig, og så kan de bevæge sig rundt og røre ved gæsterne på forskellige måder. Så det der med fraværet af lys, simpelthen mørke rum, det er rigtig effektivt.
Jonas, lige i forhold til Mathias Klasen, han spørger, har I nogensinde haft en idé til et haunt element, som I endte med ikke at bruge, fordi I tænkte, det ville være for skræmmende? Altså, er der nogen former for elementer, I bevidst har undladt at bruge? Jeg tror ikke, vi har undladt at bruge nogle ting, fordi vi tænkte, det var for skræmmende. Fordi vi har jo vores forskellige niveauer, standard, intense og extreme. Og der prøver vi virkelig at give den gas og skræmme folk så meget som overhovedet muligt. Der er selvfølgelig nogle begrænsninger i forhold til, hvad vi kan lave. Det optimale ville jo være at sende gæster ind, for eksempel alene, så man ikke havde den der sikkerhed i gruppen. Det kunne også være fedt at have rigtig lang tid med en gæst, så man kunne opbygge noget psykologisk suspense. Men formatet gør jo, at man skal videre i det næste rum. Så der er nogle begrænsninger der. Vi har nogle gange tænkt på nogle ret vilde ting at udsætte gæsterne for, men har ikke gjort det af sikkerhedsmæssige grunde. For eksempel havde vi snakket om at skulle waterboarde gæsterne. Waterboarding, det er den torturmetode, hvor man bliver spændt fast på en brix, eller man sidder på en stol, og så bliver der lagt håndklæden over hovedet på en, og så bliver der hældt vand, og så får man druknet fornemmelsen uden egentlig at drukne. Så det er en af de ting, vi havde overvejet, om vi skulle gøre ved gæsterne til vores extreme udgave, men simpelthen sikkerhedsmæssige overvejelser, så valgte vi ikke at gøre det. Så gjorde vi det i stedet selv, hvor jeg selv blandt andet lå som skuespiller og blev waterboardet, og det er fordi, der havde vi en mulighed for at kunne sikre det. Jeg blev ikke waterboardet rigtigt. Der var en slange, der gjorde, at jeg kunne trække vejret hele tiden, og jeg kunne også signalere til den anden skuespiller, hvis jeg skulle lukkes ud. Så der var den sikkerhed i det. Og så er der også en vagt, der var lige på den anden side af døren, så hvis der skulle gå noget galt, så kan vagten lynhurtigt komme ind. Så der er nogle overvejelser i forhold til gæsterne, og selvfølgelig også de frivillige sikkerhed, der giver nogle begrænsninger. Ja, nu kan jeg se Nicoline Hansen, hun spørger, hvordan tester I extreme? Fordi nu, når vi er lidt ude i det ekstreme her, altså I har jo den her extreme oplevelse af jeres haunted house. Altså, hvordan tester I det? Jamen, altså jeg er altid den første, der går igennem selv, og det er fordi, jeg vil ikke udsætte gæsterne for noget, som jeg ikke vil udsætte mig selv for. Så jeg går altid igennem som testperson, og det er vi nogle stykker, der gør. Vi har typisk hver aften flere testhold. Og så går vi igennem, og så hvis der har været noget, der har været for ekstremt eller for ubehageligt, så får vi rapporteret det tilbage til instruktørerne eller teknikere eller hvem det nu er, så går de ud i rummet, og så ændrer de det, inden gæsterne kommer ind og oplever det. Men hvis der er nogle ting, vi er ret betænkelige over, så laver vi det selvfølgelig i rigtig god tid, og så tester vi det. For eksempel havde vi en installation med en elektrisk stol, hvor der var sådan nogle hundestødhalsbånd, der sad fast i stolen, og så blev man spændt fast, og så fik man stød. Før vi lavede den, så testede vi, hvilken intensitet de der stød halsbånd skulle være på. Så der havde vi 5 mennesker nede, og så stod vi og øvede os på, eller testede os på vores arme og på vores ben, forskellige steder på kroppen og på 5 forskellige mennesker, og så vurderede vi, hvad er den rigtige styrke, vi kan udsætte vores gæster for. Og der er selvfølgelig kæmpe stor forskel fra dem, der kommer til en standardaften, til en intense og til en extreme. Og det er også noget, vi selvfølgelig er klar over, at det der vigtigste er, at gæsterne de får en god oplevelse, når de kommer ned, men det er også vigtigt, at de får deres forventninger opfyldt, så hvis de kommer ned til extreme, så får de også en extreme oplevelse. Ja, og nu kan jeg se, Mathias Kirkegaard, han spørger lige til der, hvad er din største frygt? Det er lidt svært, altså en ting, det er sådan eksistentielle frygter, det er sådan noget global opvarmning for eksempel, eller en pandemi, som vi oplever lige nu, eller hele den der simulation brain in a jar scenario. Det er sådan nogle rent eksistentielle ting, som jeg synes er ret freaky. Jeg bryder mig ikke særlig meget om rutsjebaner, sådan nogle store rutsjebaner for lystelsesparker. Det er lidt vildt at være inden for eventbranchen, og så, men det har jeg da rigtig svært ved. For mig selv så handler det også meget om kontrol, tænker jeg. Når du sætter dig i en rutsjebane og spænder fast, så er du altså på hele turen, så kan du ikke sige stop. Jeg er heller ikke fantastisk glad for at flyve, men det er jeg blevet bedre til. Og det er jo ikke fordi, at være i rutsjebaner eller flyve, at det er farligt på nogen måde. Det er den her irrationelle frygt for noget, som når man sidder i situationen, bare kan være svært at logisk tænke sig ud af, at det er de færreste fly eller rutsjebaner, der sker problemer med. Nå, vi går videre til interaktion og instruktion. Og skuespillerne er jo et kæmpe element af vores interaktive oplevelser. Gæsterne kommer ned for at være hovedperson i deres egen gyserfilm eller horror-computerspil. Det handler om dem. Og det skal selvfølgelig også vises med skuespillerne. Så når der kommer gæst ind i rum, så er skuespilleren på den, som fluer på en lort. Og i det her tilfælde, der har vi en skuespiller, der står med en gæst helt op ad væggen med en kødhammer op af panden og hviler den lige her.
Det skal lige siges, den er ikke skarp, men den er rigtig metal, den er stål. Og det er fordi, vi går efter hyperrealismen. Så det er vigtigt for os, for eksempel hvis du har sådan en økse mod din pande, at du kan mærke, at det er koldt metal, og ikke at den er lavet af plastik. Og det er simpelthen for, at vi gerne vil have folk, der skal blive ind i den her illusion, ind i den her verden, som jeg vil snakke om lidt senere. Så hyperrealisme er en rigtig vigtig ting. Interaktionen, den starter ret tidligt. Allerede når folk er inde på vores hjemmeside og overvejer, om de skal booke billetter, eller de interagerer med os på de sociale medier, allerede der vil vi gerne begynde at skabe en forventning og en stemning og interagere med dem. Vi havde et år, der havde vi lavet en chatbot, som jeg vender tilbage til med Mother, hvor man på hjemmesiden kunne chatte med hende. Og også når gæsterne de kører ned til fabrikken, så bliver de stoppet til nogle af vores arrangementer ude ved vejen af skuespillere, i det her tilfælde ved Mother, hvor at man faktisk blev bedt om at åbne bagagerummet, og folk de skulle stige ud af bilen, og man ligesom, bilen den blev tjekket igennem. Så allerede før du kommer ned og parkerer, allerede før du har tjekket ind, så er du inde i det her univers, i den verden, vi har skabt. Og det er vigtigt at starte den oplevelse så tidligt som overhovedet muligt. Jeg kan se lige i forhold til det, Jonas, så er der en Brian Madsen, der spørger. Hej Dystopia og Jonas. Jeg var til jeres arrangement i Vejle, og en enkelt ting undrede mig, så når muligheden nu byder sig til at spørge, så gør jeg selvfølgelig det. Efter man havde indløst sin billet, kom man ind i et forrum, og allerede her mærker man stemningen og spændingen ved at befinde sig i jeres super fede univers, med masser af godt og engageret skuespil fra jeres skuespillere. Men man vælger at bryde illusionen ved at briefe om sikkerhedsregler mellem forrummet og den egentlige labyrint. Og mit spørgsmål er så, hvorfor ikke lave denne briefing ved billetboden og dermed bibeholde den fede stemning hele vejen igennem? Det er et fantastisk godt spørgsmål, Brian. Og det er også derfor, at vi har udvalgt det som det bedste spørgsmål, der vinder en Stay the Fuck Home t-shirt. Så tusind tak for det. Og så vil jeg prøve at besvare det. Som sagt, det er et rigtig godt spørgsmål. Vi skaber en oplevelse, en helhedsoplevelse, hvor vi gerne vil have, at folk de er inde i den her oplevelse, inde i det her narrativ så meget som muligt, som du også selv nævner. Men vi har også at gøre med nogle stærke følelser, såsom frygt. Så der er også nogle folk, der for eksempel ikke kan tåle strobelys, der har visuel epilepsi eller andre ting. Så der er nogle sikkerhedsmæssige ting, vi bliver nødt til at kommunikere ud til gæsterne på et eller andet tidspunkt. Og det er så overvejelsen, det er det, du spørger om, hvornår skal det være? Det fedeste kunne jo være, at det stod på billetten, eller folk de fik en mail, så man allerede derhjemme ligesom havde læst op på det, og så behøvede vi slet ikke gå ind i det, at alt det bare kunne være oplevelsen. Men vi kan simpelthen ikke forvente, at alle gæster de læser det, og det er så vigtigt, at vi simpelthen besluttede, at vi bliver nødt til at stå og fortælle det, så for at alle personer de hører de her retningslinjer. Og så overvejelsen så, jamen hvornår skal de have det at vide nede ved oplevelsen? Grunden til, at vi ikke har givet den her briefing, når man tjekker ind, det er med sin billet, det er blandt andet logistiske årsager. Fordi det handler om at få folk ind i venteområdet. Folk de kommer lidt løbende. Nu, lige pludselig så kommer en stor klump folk, og så går der noget tid, hvor der ikke kommer nogen. Så hvis man skulle stå og briefe folk lige der, så kunne det skabe en simpelthen flaskehals, sådan så folk de ikke kommer ind i rummet. Så derfor har vi valgt at faktisk tjekke folk ind så effektivt og hurtigt som overhovedet muligt, få dem ind i venteområdet og sætte gang i stemningen der. Og så er det rigtigt nok, at så bryder vi illusionen lige inden, at folk de går ind, ind i oplevelsen. Og der kunne vi også overveje, om for eksempel, når at man tjekker billet ind, jamen, så kunne der måske være et siderum, så kunne man gå ind, og så kunne man brief folk derinde. Og det er fordi, vi er jo i gang i den her oplevelse hele tiden. Som jeg lige sagde, så ude ved vejen, der starter narrativet allerede. Så ved at man skal tjekke ind, så bryder man faktisk narrativet allerede der. Så der er faktisk to steder, man gør det. Vi har også overvejet, om hele check-in det skulle fungere in-narrative, altså det var skuespillere, der sad og gjorde det. Men det er simpelthen, der er for meget bøvl med at tjekke ind, og det er for svært at passe ind i historien til alle vores temaer. Og der skal også være et vis element af kundeservice i forhold til det her. Det er også i venteområdet, der har vi også vores shop, hvor man kan købe masker og drikkevarer, og man skal op på toilettet og alle de her ting. Så check-in-området og venteområdet og parkeringspladsen, selvom vi gerne vil skabe stemning, og vi gør meget ud af dekoration, og vi har skuespillere, der går rundt, så er det lidt out of narrative. Så vi synes ikke, at det var det største brud at gøre det lige der. Men når du går ind i det første rum, så er du inde i oplevelsen, og så er du inde i oplevelsen, indtil du kommer ud på den anden side. Men jeg håber, jeg har svaret på de spørgsmål. Skide godt gået, Brian. Yes, når vi snakker om interaktion,
så er det vigtigt at få gæsterne med på interaktionen. Det er også noget det, vi siger, når vi briefer gæsterne, inden de kommer ind. Det er at sige, lev med, lev ind i oplevelsen, spil med. Og en af de måder, vi kan gøre det på, det er, at vi giver gæsterne noget på. I det her tilfælde, der gav vi gæsterne sådan nogle malerdragter på til The Experiment. Og når man putter den her malerdragt på, så føler man, at man bliver en del af den her oplevelse. Det er sådan rent historiefortællemæssigt et rigtig stærkt redskab at give gæsterne noget på. Så det er noget, vi har eksperimenteret med nogle forskellige ting. For eksempel det her med, at de kom ind i The Experiment og havde de her dragter på, det var rigtig godt. Og så hjælper det jo også lidt i forhold til, hvis der er nogle væsker, der skulle sprøjte og så videre, så var de dækket. Men det er en af måderne, hvor man kan få en høj interaktion og få folk ind i oplevelsen. Det er ved at give dem beklædningsgenstande eller andre ting på. Det kunne også bare være for eksempel ligesom til Haunted Castle, hvor de har nogle livsbånd, man får om armen. Her har vi et billede af Patient Zero, så jeg vender tilbage til, når jeg skal snakke om worldbuilding og karakterer om lidt. Jeg tog billedet med, fordi det var en af de elementer, vi har med interaktionen, hvor gæsterne de faktisk skulle hen med en sprøjte og sætte til en slange, og så skulle man ekstrahere hendes rygmarvsvæske, The Essence. Så det var sådan en fluorescerende væske, og den skulle man så bruge til at kunne lave en kur mod den her zombie-epidemi, som jeg vil snakke mere om i worldbuilding. Det, der var ret interessant ved det her, det var, at vi holdt et horror run året efter, hvor vi bad folk om at komme tilbage med den her sprøjte med væsken i. Det var til Horror Run The Essence, hvor hele historien faktisk handlede om den her sprøjte med den her væske. Og der var flere gæster, der i oktober måned havde taget den her sprøjte, passet på den og kom tilbage med den i sommeren efter til vores oplevelse. Så blev de selvfølgelig belønnet med ekstra liv til Horror Run. Men det viser bare dedikationen af nogle af vores fans, og at man faktisk godt kan lægge op til, at der er nogen, der dykker ned i det. Selvfølgelig var det de færreste, der havde den med igen, så man kan ikke bero det hele på, at man skal have den med igen, men man kan lige give en bonus, hvis de gør det. Det er nogle rigtig dedikerede fans. Så har vi også Dr. Pox her med hans patient, sin patient i stolen, og her blev gæsterne også bedt om at blive sat ned i stolen, så der gør vi noget ud af, at gæsterne de ligesom kommer ind og bliver en af personerne. I det her tilfælde er Dr. Pox meget interesseret i at lave det perfekte væsen, og det ser ud af en af gæsterne selvfølgelig. Så når du sidder i tandlægestolen, og du kigger på alle de kirurgiske apparater, der er rundt omkring, og Dr. Pox bevæger omkring, så føler du dig virkelig interageret i den her verden. Jonas, jeg kan se, Peter han skriver her, har I adgang for kørestolsbrugere, eller kunne I overveje et event for kørestolsbrugere, / handicappet? Det har vi desværre ikke til de fleste af vores events, og det er egentlig også, fordi vi gør rigtig meget ud af, at der skal være noget, hvor man kryber, noget, hvor man kravler over niveauforskelle, så det ikke bare er nogle standardrum, man går igennem. Og det er også det der med at skabe noget interaktion og et realistisk miljø. Så vi vil selvfølgelig meget gerne have folk af mange forskellige slags folk, også handicappede ned til os, men det sætter bare så stor en begrænsning i forhold til, hvad vi kan lave, at det er ikke noget, vi har valgt at gøre indtil videre. Det kan være, at vi gør det på et tidspunkt, men indtil videre har overvejelsen været, at det simpelthen vil gå for meget ud over, hvad vi kan lave, til at det vil være muligt, desværre. Billedet her, det er fra Frygtfængslet, hvor vi havde vores elektriske stol, og her skulle gæsterne faktisk ind og hive i et håndtag, og så skulle de henrette den person, der sad fast i den. Og der havde vi igen rigget op med lyd og lys, og sådan så det hele det kørte, man fik fornemmelsen af, at den her person den blev ristet. Og så som sådan en karma-element, så kunne fangen frigøre sig og så løbe efter gæsterne. Men det er altid interessant at stå og kigge på en gruppe, og så bede dem om at hive et håndtag, og så riste en skuespiller. Selvom man godt ved, at det selvfølgelig er for sjov, så er der nogen, der slet ikke har lyst til at gøre det. Nogle gange der skal man faktisk være ret overbevisende. Der er nogle tilfælde, hvor man ikke kan få gæsterne til det, og så skal man faktisk have en anden skuespiller, der skal stå og hive i håndtaget. Det er også noget, man skal overveje. At man kan aldrig være 100% sikker på, at man kan få gæsterne til at gøre noget. Så hvad er backup-planen, hvis de ikke gør det? Det er altid godt at overveje, når man designer horns. Og så er et billede fra vores extreme, som vi snakkede om tidligere, det er en af gæsterne, der er igennem. Og her går vi jo virkelig til makronerne i forhold til at gøre noget, der er rigtig skræmmende, eller intens, eller grænseoverskridende, eller klamt. Og i det her tilfælde, det var, der får man hovedet holdt ned under vand i det her klamme karbad. Og der er interaktionen virkelig i højsædet, hvor for eksempel havde vi det her, hvor man går igennem enten alene eller par to. Et af rummene, det var også, at den ene skulle lægge sig ned i en lige pose, og der blev lukket.
mens den anden fik lavet en fedtsugning af Dr. Pox. Man vidste ikke, at sin kammerat eller kæreste eller hvad det var puttet i en ligepose. Så i det næste rum, så skulle man åbne den her ligepose, og der lå ens kammerat sådan noget. Så der kommer man virkelig ned i, ind i oplevelsen. Men det vil jeg ikke anbefale til førstegangsbrugere. Der skal man lige have prøvet vores normale Haunted House først, før man synes, at før man tænker, at man tager til Extreme. Ja. Nå, jeg fortaber mig lidt. Jeg skal snakke lidt hurtigere, eller komme ind på lidt færre ting, ellers så bliver det en rigtig lang livestream det her. Og tusind tak til jer, der stadig hører med. Jeg håber, det er interessant, hvad jeg snakker om. Jeg vil også snakke lidt om kostymer og make-up, hår, linser og special effects. Her er et billede af en af vores zombier, og der kan I se, hvordan kontaktlinser og make-upen spiller sammen til at give en rigtig stærk effekt. Det vil jeg komme ind på lidt mere. Her er det for eksempel kostymerne. Det er fra Haunted Castle på Koldinghus. De har nogle fantastiske dragter, som vi har fået lov til at låne af det kongelige systue, som syr de her helt fantastiske dragter og kjoler, og det er jo en kæmpe fornøjelse at få lov til at bruge dem til vores oplevelser. Der er selvfølgelig også nogle overvejelser i forhold til ved vores egne kostymer nede i fabrikken. Der smasker vi det jo bare ind i blodet og alt muligt. Men her der skal vi jo passe på, fordi det er nogle rigtig fine dragter. Så derfor de kostymerne på til allersidst, lige inden de skal ud, og så skal man også passe rigtig godt på dem undervejs. Og vi begrænser mængden af blod. Men det er jo en fornøjelse at få lov til at bruge sådan en fantastisk dragter. Og systuen har også været så fantastisk at faktisk sy nogle kostymer til os. Her ser vi en pestmester, vores pestlæge, hvor de faktisk både har syet næb og hat og hele beklædningen. Skændsand. Og så har vi fået en af vores dygtige propmaker Trine til at lave de her fantastiske bælter, hvor alle de her forskellige rekvisitter og flasker og så videre kan være i. Og så har han selvfølgelig også sin stav, han kan gå og stikke til linen og se, om de er døde eller ej. Og så kan man se ind gennem masken de her hvide kontaktlinser, som vi bruger til Haunted Castle. De er karakteristiske for, at alle karaktererne faktisk er spøgelser. Så det er noget, vi har valgt så narrativt, at de alle sammen skal have de hvide linser, fordi så er de spøgelser. Der er nogen, der har for eksempel røde linser eller andre, men så er det fordi, de er monstre. De er samtidig spøgelser og monstre. Og her til Blodets Forbandelse, der var de spøgelser og vampyrer samtidig. Og det er selvfølgelig lidt svært at kommunikere ud, men konceptet til at starte med er Haunted Castle, alle er spøgelser, og derudover er de nogle andre ting. Her er endnu et eksempel på nogle af de fantastiske dragter fra Koldinghus, hvor man virkelig kan se detaljerigdommen i det. Og det giver jo en helt anden dybde til oplevelsen. Og så begynder vi på special effects til den sorte død. Det var jo byllepesten, og her kan I se byllerne op på hovedet af det her pestmonster. Og man kan også se tandlakken. Det er jo i gamle tider, afhængig af hvilket håndkærs arrangement man var til. Og det skal man jo også vise med, at man har dårlige tænder. Det kan man let gøre ved at putte tandlak på. Der er sort og brun tandlak, og det kan bagefter bare krasses af eller børstes af med en tandbørste. Her er en af vores synder fra Inferno. Det er Greed. Og der er flere ting, jeg gerne vil komme ind på her. For eksempel håropsætningen, som er stilistisk passer rigtig godt til den her karakter, vi har lavet. Selvfølgelig den guld makeup på hænder og ansigt, der spiller sammen med hele det her guldansigt. Og tanken var egentlig, hvis vi tog penge eller guld eller rigdom og personificerede det, og så med det her element af grådighed, som den her dødssynd jo er, hvordan ville det så se ud? Og det endte vi med det her fantastiske resultat. Og her er så et eksempel af en af vores robotter fra Mother. Og det er jo altid lidt en udfordring at lave for eksempel en robot, fordi vores skuespillere er jo mennesker. Så der tog vi den her humanoid approach, altså tage menneskelig udgangspunkt og så putte noget teknik på. Der er noget element af Borg fra Star Trek, hvis I kender til det. Og Jonas, som I ser her, var fantastisk dygtig til at lave nogle af sine egne dele af kostymet. For eksempel det, han har på hånden og det, han har på hovedet, er ting, han selv har bygget. Og det viser også, hvordan vores frivillige de er virkelig passionerede i forhold til at lave ting selv til deres kostymer og andre ting til vores oplevelser. Her er det et photoshoot, vi lavede lige inden coronakrisen lukkede det hele ned. Vores voodoo-doktor. Og her er det igen kostyme og hat og stav, som vi alle sammen har lavet, der spiller sammen med den her voodoo makeup, kontaktlinserne, der giver et element af, at det er ikke rigtig menneskeligt. Det er sådan en shaman, der er i hvert fald et eller andet, der har
en eller anden speciel energi eller ånd omkring ham. Og så baggrunden, det er vores vortex. Jeg havde ikke mulighed, eller jeg valgte ikke at snakke så meget om installationerne til den her livestream, fordi så vil den blive endnu længere, end den gør. Men vi har bygget den her vortex, hvor man kan gå igennem det her 8 meter lange rør, der drejer rundt, og så er man næsten ved at falde ud over kanten. Og det, der er min utrolig dygtige graffiti-maler, der har været nede og bygget det, og Tommy og Nick har designet og bygget den her vortex, der er helt fantastisk at opleve. Det er noget, man skal prøve, før man ligesom kan... Det kan man ikke rigtig genskabe på billede eller video, vil jeg sige. Og her er et billede fra vores inferno af en dæmon. Læg mærke til hornene og kontaktlinserne, og kostymet, der igen spiller sammen og giver en samhørighed af det her væsen. Og håropsætningen selvfølgelig også. Her er en af vores edderkopper. Så edderkop, kontaktlinser, spidse tænder, special effects, edderkoppe hænder. Det er så en forsker, der blev en T-edderkop, lidt eller lidt i Spider-Man, Dr. Connor. Og så selvfølgelig kulisserne og lyset bagved, der ligesom underbygger det her narrativ med, at den her karakter er en edderkoppe mutant. Her er en af vores special effects monsterdragter, som er sådan en celle ind i den her krop, når man rejser ind i modder, og der vil vi gerne give det her biologiske feel. Der har vi brugt latex, der er strukket og lavet huller i, og så har vi de her tarme blodårer, der bevæger sig rundt. Så det var for effekten af at gå ind i en krop, og så vil du opleve en immuncelle, der vil komme og udrydde dig. Hvordan vil det se ud? Det var tanken bag det her kostyme. Og det er simpelthen sådan nogle monsterdragter, der bliver opbygget af skumgummi og latex og... For eksempel har vi brugt amerikansk fodbold, uniformer til at bygge ovenpå, så der ligesom er et stillads. Og så kan man bygge arme ud, og der er sådan nogle gribekroge, og vi har også brugt krykker til at skabe nogle lange arme osv. Så det er ret vildt, hvad vores monsterbyggekur Special Effects kan lave der. Og så har vi vores creator og hendes monster, som er endnu en Special Effects dragt, hvor skuespilleren har armen ind i munden, og den faktisk kan bevæge sig åbne og lukke. Og hvor vi har en maske fra Resident Evil, der passer godt ind i temaet på hele det der. Og den her, det her monster var faktisk så god til at falde ind i kulissen og stå i baggrunden, at folk de så ikke lagde mærke til, at det var et monster, før han bevægede sig hen efter folk. Og det var også det her overraskelseselement, der er utrolig vigtigt, det her jumpscare. Og som nogle af jer måske så til Danmark har Talent, vores audition, hvor at Joachim her, han begyndte at spille en sang, og så hostede han blod op, og indtil sidst åbnede han sin mave og begyndte at hive sin egen tarme ud. Det havde dommerne og seerne i hvert fald ikke forventet. Og det var en special effects anretning, hvor at man har lavet de her tarme og haft en blodpose, og så puttet latex udenpå, og så når man bryder maven og bryder blodposen, så kan man hive de her tarme ud og blodet der ud over det hele. Det var et one take, det der. Det var heldigt, at det fungerede første gang. Ja, så har vi også noget forskningssamarbejde med Aarhus Universitet, Mathias Klasen, der er horrorforsker, og hans team. Det her det kunne jeg snakke om i rigtig lang tid også, men jeg vil lige kort dykke ned i nogle af pointerne. I kan se et billede her af Mathias og forskningsassistenterne, som hvert efterår er nede til vores Haunted House og lave nogle forskellige forsøg. Der er et forskelligt fokus hvert år, hvor vi får gæsterne til at være med i de her forsøg, hvor vi blandt andet stiller dem spørgsmål, altså de skal udfylde spørgeskema. Vi har videoovervågning i rummene, så vi kan se, hvordan gæsterne lige reagerer. Og nogle gange putter vi også puls- og hjertemåler på, og så kan vi se, hvordan folks puls er, når man bevæger sig igennem rummene. Og det, der blandt andet kommet af den her artikel udenom, der handler om, hvordan vores gæster, hvilke strategier de bruger til at håndtere frygt. Det kan for eksempel være sådan noget med at holde sig for øjnene eller for ørerne, eller holde hinanden i hånden, eller white knuckler, som der står. Det er simpelthen, når man klemmer hånden så meget, at knorene de bliver hvide. Så det er strategier, som vores gæster bruger til at nedsætte deres stress- og frygtniveau, sådan så at de bedre kan håndtere, hvad de oplever. Og den viden kan vi jo så bruge til at begrænse det, sådan så de for eksempel ikke kan holde deres venner i hånden eller andre ting. Så den forskning, vi laver sammen med Aarhus Universitet og Mathias Klasens forskningsgruppe, bruger vi til at gøre vores oplevelser mere skræmmende og bedre.
Her er der en video fra et af vores Haunted Houses, der viser, hvordan gæsterne de kommer ind i et rum med en skuespiller. Og der skal I lægge mærke til gæsternes kropssprog. Det her med, hvordan de for eksempel holder sig for øjnene, holder sig for ørerne, holder i hånden. Hvordan de er meget tøvende, når de kommer ind i rummet. Hvordan de prøver at skubbe hinanden sig ind foran sig for at beskytte sig mod den skuespiller. Skuespilleren er umiddelbart den største trussel derinde. Se, holder sig for ørerne, man holder sig for næsen. Og faktisk er det hele en distraktion. Det handler om, at man gerne vil have gæsterne til at kigge på den her skuespiller, fordi så kan man lave et jumpscare bagved den. Og når der kommer noget fra en vinkel, som man ikke forventer, så er det meget mere farligt, fordi så er man sårbar. Og i det her tilfælde, der kommer en zombie ind op bagfra og skræmmer den. Og så skal gæsterne så kravle videre ind gennem nogle lige kamre ind i det næste rum. Så forskningsassistenterne, de har simpelthen siddet med timevis og timevis af de her videoer, og så kvantificeret det, altså puttet det på nogle tal, sådan så man kan lave noget databehandling af det, og kigge på, hvordan gæsterne de oplever, og de opfører sig i vores oplevelser. Og her kommer psykologi og empati rigtig meget ind i det. For eksempel så har vi ofte undercover gæster, altså vi har skuespillere, der lader som om de er gæster. Vi havde for eksempel Emil her, som er en af vores teknikansvarlige til, det har blandt andet været til Haunted House sidste gang, hvor han lød som om, at han var fået vild fra sin mor, om han må gå med gruppen, at han mødte dem inde i labyrinten, sådan halvvejs inde. Han snakker med dem og får et forhold til dem, fortæller lidt om sig selv, og i løbet af nogle få minutter, så har man egentlig opbygget en relation, hvor det er den her lille stakkels dreng uden sin mor, og man skal passe på ham. Når man så kommer ind i et rum, og zombierne tager fat i Emil og begynder at hive i ham, og hive ham ind under sådan et hegn, så tager gæsterne fat i ham, og så begynder de at hive tilbage. Og så er der faktisk sådan en kamp, hvor de står og hævet i ham, og nogle gange har skuespillerne faktisk skulle give slip, fordi det har gjort ondt på Emil, fordi det har været ved at hive midt over. Og i de her tilfælde har Emil så skulle gå med gruppen hele vejen igennem og være i karakter, som om han var en lille dreng. Og der er sågar gæster, der er kommet op til vores billetsal og brokket sig over den her mor, og var vi klar over, at der gik en stakkels streng alene rundt og indes videre. Så det har været utroligt effektivt. Der er nogle folk, der slet ikke har fundet ud af, at det faktisk var en skuespiller. Jeg kan se Mike. Han spørger, om I har en statistik over, hvor mange der går ud hver aften. Og hvis ja, er det, altså hvor mange er det? Ja, vi kører statistik på vores oplevelser, og det varierer en del. Men det vil sige sådan 2-5% afhængig af, hvilken aften det er, om det er standard, extreme og intense, og om det er frygtfængsel eller haunted castle. Det kommer også an på, at nogle gange så har vi for eksempel, der kommer bare busvis af unge mennesker, sådan 13-14-årige fra en eller anden efterskole. Og dem er der en del af, der ikke kommer igennem. Det skal jo siges til de her, der ikke har oplevet vores Haunted House, at hvis det bliver for skræmmende eller grænseoverskridende, så tager man hænderne op over hovedet, og så stopper skuespillet, så kommer der en vagt og eskorterer en ud. Dog ikke til extreme, der har man ikke mulighed for stop, der skal man igennem hele oplevelsen. Men ja, det varierer mellem de der 2-5%, vil jeg sige. Også i forhold til empatien, så havde vi et år et labyrint, hvor vi havde de her tre små piger, der bare stod og græd som pisket. Og mens man blev jagtet rundt i den her labyrint af Brian and Butch, sådan nogle psykopater med nogle kæder. Og den her med piger, der græder, eller børn, der græder og gråd, det var simpelthen for meget for en kvinde, der simpelthen begyndte at løfte op i den her pallekonstruktion. Og alle de her paller, de er skruet sammen. Den er rigtig tung, men hun var i stand til faktisk at løfte den, fordi hun vil have børn ud, hun vil redde dem. Så selvom hun har betalt penge for at være inde i den her oplevelse, hun egentlig godt ved, at det er et haunted house, så er der et eller andet, der har taget over i hendes hoved og tænkt, hun skal redde de her små piger. Og man har hørt om historier før, hvor nogle folk de har fået vild styrke til for eksempel at kunne løfte en bil, og man kunne redde en person indenunder. Og det har oplevet vi faktisk nede i vores haunted house. Så vi er også klar over, at det er nogle rigtig stærke følelser, vi arbejder med, specielt når vi arbejder med empati, det der med, at man kan føle med andre mennesker. Det er også det psykologisk horror kører meget på. Og grunden til, at gyserfilm virker, det er, at man har nogle nerveceller, der hedder spejlneuroner, som egentlig gør, at man er i stand til at føle med andre. Hvis der er en anden, der oplever smerte, jamen så er der faktisk, de her spejlneuroner faktisk genspejler det, sådan, så man oplever smerten på en anden måde, men man får en medfølelse. Hvis man ikke har de elementer, så plejer man at sige, at man er psykopat. Men den her empatifølelse, de her spejlneuroner, er også noget, vi kører meget på. Nå! Det var Haunted House Design. Så kører vi over til Worldbuilding, og jeg prøver at køre det lidt hurtigere igennem, men jeg er glad, fordi jeg er der stadig er med til livestream.
det ser ud til, at folk de nyder det. Der er også flere kommentarer. Snak, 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 bliv ved, og snak du bare løs. Det er mega spændende. Bliv ved med at snakke. Så folk ser ud til at kunne lide det i hvert fald. Lige inden med worldbuilding, så har jeg også en... Marlene, hun spørger, hvordan hele ideen til dystopia-konceptet kom til. Kan du komme ind på det ret kort? Konceptet, er det Haunted House-konceptet, eller er det verdenen? Jeg kan måske på begge dele kort. Min svoger og jeg rejste rundt i USA og oplevede Haunted House. Jeg kom selv til USA i 99, hvor jeg oplevede Haunted House for første gang. Og ja, min svoger og jeg rejste rundt i USA og oplevede de haunted houses, og der var ikke rigtig så meget af det i Danmark, så vi besluttede os for at lave vores eget haunted house. Og så mødtes vi med Fantasyfabrikken, som på det tidspunkt var hen i spænderihallerne, de ville også gerne lave et haunted house. Og så blev vi egentlig bare enige om at slå pjalterne sammen og lave et haunted house, så det første i 2014. Så det var sådan tanken til at lave det her haunted house, som den her horror labyrint, man går igennem. I forhold til selve verdenen, det er det, jeg vil komme ind på nu. Så forhåbentlig bliver dit spørgsmål besvaret der. Der er lige et par enkelte spørgsmål, jeg tænker lige sådan, der relaterer sig lidt til det, vi allerede har snakket om. For eksempel, hvordan, Nadia, hun spørger, hvordan bygger du for eksempel et haunted house op med splinter nye idéer hvert år? Og hvordan opfinder du og de andre karakterer til alle de roller, som der er hvert år? Godt spørgsmål. Vi har så mange idéer. Vi har efterhånden opbygget en vidensbank af idéer, som vi og arrangører har, de andre teamledere, de frivillige. Vi spørger de frivillige blandt andet, også vores fans, hvad I er bange for, hvad kunne være fede karakterer og installationer. Så vi er meget i dialog med vores frivillige og fans i forhold til at komme input for dem. Personligt så spiller jeg mange horror-computerspil og ser mange gyserfilm og læser horror, og det er der meget af min inspiration kommer fra. Så vi har simpelthen så mange idéer, både til karakterer og installationer og haunted houses, og selvfølgelig også, når vi har mulighed for at gå rundt og opleve andre haunted houses eller escape rooms. For eksempel tog vi til Amsterdam for at opleve et escape room og et prison escape koncept derhenne. Og i USA, der jeg tror jeg har været i små 50 haunted houses rundt omkring. Så for os rigtig meget inspiration for det. Også for eksempel Haunted Park i Middelfart, der har vi også været nede og besøge dem og se, hvad de laver. Så det er meget de inspirationer, vi får. Og så sætter vi os ofte rundt i sådan en brainstorming-gruppe. Så er der instruktører, make-up-artister og andre. Så smider vi idéer på bordet. Hvad kunne være en fed historie? Og hvad kunne være fede karakterer og installationer? Og så finder vi ud af, hvad passer egentlig sammen? Det plejer at være historien, vi lægger fast først. Der har vi mødtes vi fem arrangører. De fem arrangører, vi er. Og så sad vi en hel dag, og så snakkede vi om, hvad skal historien og temaet være. Så historien til dette års Haunted House, det ligger allerede i store træk parat. Men ud fra det er der jo masser af muligheder til at komme input til karakterer og installationer. Og vi prøver også ofte at gøre det sådan, vi ikke er alt for begrænset. For eksempel, er det en simulation, eller det er en drøm, eller man er på et eller andet stof, så man oplever nogle vilde ting. Og det gør, at vi kan lave nogle karakterer, lave nogle installationer, som måske ikke er sådan super realistiske i forhold til den verden, man er i, men i kvæg historien, så giver det mening. Det håber jeg, det var svar nok. Jeg har også, det var så måske mere til dig i starten. Niklas spørger, hvad den sjoveste rolle, du har spillet, udover Architect of Fear, og hvilken haunt har været din yndlings? Det var svært. Altså, Architect of Fear, som han nævner, er jeg utrolig glad for historiefortæller karakterer. Men ud over det, så elsker jeg at være zombie, for eksempel. Det handler om, at man bare kan lægge sit id væk, og så er det bare i kernen af at prøve at æde folk. Den her hunger efter at angribe og mæske sig i kød. Jeg elsker roller, hvor man kan stå og gemme sig, og så komme ud og over skamme folk. For eksempel til Inferno, der var jeg gatekeeper, og der havde jeg, det var til Extreme, der havde jeg muligheden for først at stå og gemme mig, så når folk de kom ind, så sprang jeg ud, og så skræmte jeg dem, gav jeg dem jumpscare. Derefter så var det mig, der gav dem hætter på over hovedet, sådan så de ikke kunne se noget, og det var ret vildt at kunne se frygten i deres øjne, mens jeg sådan langsomt puttede hætten over på dem. Og derudover havde jeg mulighed for at skille dem fra hinanden, før de skulle ind i det næste rum. Så der var både det her chokelement, men der var også det her psykologiske opbygning af,
nu mister I evnen til at se, og nu bliver I skilt fra hinanden. Så det synes jeg var en utrolig fed rolle. Haunted House, det kan jeg simpelthen ikke vælge. Der er, altså jeg er vild med dem alle sammen. Det er, don't make me choose. Ja, lad os lige prøve at se her. Hvis du fik helt frie hænder, spørger Dorte, hvilket arrangement eller event ville det så være drømmen for dig at lave, og hvorfor? Jeg er ret vild med Diablo-universet, som jeg kom ind på lidt tidligere, da vi snakkede om lyddesign. Det her univers med helte, der kæmper imod ondskab og mørke og monstre. De har været fantastisk dygtige til at bygge en verden og en lore op. Og det kunne være så fedt, at Blizzard Entertainment ringede og sagde, hey, vil I ikke lave en virkelig version af Diablo-verdenen? Det ville være en dream come true. Yes. Nå, i forhold til worldbuilding, så dykker vi først ned i verdenen. Og det hænger jo meget tæt sammen med dystopia. Dystopia, det er et sted, der er så forfærdeligt, som det kan være. Og klassisk er dystopi noget, der sker ude i fremtiden. Det er en dyster, enten nær eller fjern fremtid. Så det var også oplagt for os at ligge det ude i fremtiden. Så skulle vi tage fat i, hvad var der gået galt? Og her igen er det eksistentielle store kriser, og her var global opvarmning, klimakrisen, den mest oplagte at tage fat i. Fordi klimakrisen, global opvarmning, afføder alle de andre kriser. Mangel på ressourcer og ren vand, medicin, krig, befolkningsvandringer. Simpelthen alle de, eller rigtig mange af de dårligdomme, man kunne tænke sig i et samfund og i en verden, bliver affødt af en klimakatastrofe. Og også fascistiske tendenser, altså regeringer eller firmaer, der ligesom i det mangel på i et vakuum, simpelthen fordi at der er nogle regeringer, der faldt, at der ikke er en centraliseret magt, at de ligesom tager over, eller simpelthen fordi folk de er desperate over for en eller anden en stærk mand eller en stærk gruppe, der ligesom kan tage hånd om det. Så en nær dyster fremtid med global klimakatastrofe, det var oplagt, at vi gik den vej. Så har vi med vilje ikke sat det et sted i verden. Vi har ikke sagt, det var Danmark eller USA. Så dystopia er en afspejling af vores verden, men den er ikke sådan regionalt lokaliseret. Så har vi selvfølgelig spillet noget på, at vores adresse er Mørkedalsvej, og vi ligger i Mørkedalen. Og den engelske udgave er Dark Valley, så det hedder Dark Valley Research Facility. Så vores dystopiske verden er lidt en refleksion eller et spejlbillede af den virkelige verden. Bare i en fremtid, hvor alt er gået galt. Og det er også lidt en løftet pegefinger i forhold til, at vi selvfølgelig ikke gerne skulle derhen. I den her dystopiske verden, der er der som sagt den her fascistiske styre, det hedder The Government, og de har taget over. Og der har vi blandt andet lavet sådan nogle folder og plakater, der fortæller noget om det. Og her kører vi på nogle simple budskaber. Her er det inspireret af George Orwells 1984, der har sådan tre meget simple budskaber, og vores var så fear the dead, trust the government og join the experiment. Så der er et frygtbillede, der er nogen, man skal være bange for, der er nogen, der kommer efter en. I vores moderne verden, så kunne det for eksempel være terrorister, eller det kunne være indvandrere, eller det er jo sådan Trumps mexikanere, det er nogen, man ligesom giver skylden for, at det går galt, selvom det ofte ikke er dem faktisk, men at vi kan blive enige om, der er en ydre fjende, det gør, at vi ligesom kan styrke os. Og så er der nogen, der skal have magten, og det er jo the government, og der skal man sætte sin tillid. Der skal man for eksempel join the experiment, ligesom man skulle her. Og the experiment viser jo så, at det ikke var for verdens godhed, men det var for at lave den her supercomputer, som kunne styre alting, som viste sig også at være fuldstændig psykopatisk. Det fortæller jeg lige lidt om lidt senere. Jonas Jakob, han spørger, hvad betyder dystopia? Jamen, dystopia, det er en verden, som er så forfærdelig, som det kan være. Og modsætning af utopia, det er et sted, der er så godt, som det overhovedet kan være. Og det, der er klassisk i et dystopi, det er blandt andet, at der er begrænsning af personlige rettigheder. For eksempel en fascistisk regering, der er ikke forsamlingsfrihed, eller religionsfrihed, eller talefrihed. Og ofte er det også plaget af krige eller mangel på ressourcer, ofte zombier eller en virusudbrud eller andre ting.
Så hvis man sidder og tænker på et eller andet, der kunne være forfærdeligt, så kunne det være dystopi. Der er rigtig mange klassiske dystopiske værker. Nu nævnte jeg lige 1984, som også er blevet filmatiseret. Der er også Fahrenheit 451 og Animal Farm. Og der er rigtig mange dygtige forfattere derude og producer, der har lavet nogle fede film og bøger, som jeg kan anbefale, at du går ned i. Og det er også noget af det, vi har som inspiration til vores scenarier. Vi prøver altid at tænke på, hvordan er det her dystopi? Hvordan er det et mørkt og træls sted at være? I den her verden, vi har skabt, der er der nogle fraktioner. Der er nogle grupperinger. Jeg kom ind på The Governments, det er den her fascistiske regering, der simpelthen vil styre og kontrollere det hele. De lover sikkerhed og tryghed til befolkningen, men for at få den sikkerhed og tryghed, så skal man give dem sin tillid, sine penge, sine rettigheder og nogle gange sit liv. Og til den her fascistiske, det er jo sådan lidt ligesom The Empire i Star Wars for eksempel, så er der selvfølgelig en modvægt, og det er simpelthen The Resistance. Det er kendetegnet ved vores rebeller, som til flere af vores arrangementer har kæmpet imod The Government. Og rebellerne, de kæmper jo selvfølgelig for, at der er frihed, og at regeringen, eller The Government ikke skal eksistere længere. Og det er mange af vores oplevelser faktisk handlet om den her kamplage mellem The Government og The Resistance. Så det er sådan lidt nogle guerillakrigere, der er sådan lidt paramilitært i forhold til deres kostymer, hvor The Government, de går meget i det gasmasker og lak og læder og nogle store våben. Så The Resistance, det er lidt, hvad de kan finde hister her. Og det er selvfølgelig også noget, vi overvejer, når vi sidder og designer vores karakterer. Det er også i forhold til kostymerne og make-up'en, hvordan giver vi de forskellige udtryk. For eksempel The Government, der har vi prøvet at gøre den ansigtsløs, sådan så det kun er en gasmaske, man kigger på, eller det er det her symbol, eller det er mother. Så der har vi med vilje ikke haft så mange skuespillere på den måde. Hvis vi har haft nogle skuespillere, så har det været nogle, hvor man kunne se ansigtet, så har det været scientists, forskere, og der har haft meget den her ekspert indstilling, hvide kitler og et clipboard, og de er eksperten, og de skal fortælle dig, hvad du skal gøre, og de skriver ned, hvad du gør, sådan nogle ting. Eller læger og sygeplejersker, som også har ligesom den øvre hånd. Så har vi The Spore, og The Spore, det er zombierne. Og det er, vores zombier er inspireret af Cordyceps-svampen, som er en rigtig svamp fra dyreriget, som inficerer myrer og andre insekter, og styrer deres adfærd ret præcist. Styrer for eksempel en myre eller en edderkop hen, hvor der er den rigtige luftfugtighed og lysindfald, sådan så den her svamp kan gå i sin næste fase og blomstre og sende sporer ud, der så kan inficere nye myrer eller edderkopper. Så til de her forskellige insekter, der er der en cordyceps-svamp, der passer til hvert insekt. Og det er naturens måde at holde de her insektpopulationer nede. Så hvis der kommer for mange myrer eller for mange edderkopper af en art, så vil de blive smittet af de her cordyceps-svampe, og så er der mange, der dør, så det er sådan lidt et feedback loop. Men det, der er rigtig interessant ved det, det er jo, at den faktisk går ind og styrer adfærden af det her dyr forholdsvis lang tid, før den dør. Så tanken det var, at The Government har brugt den her svamp til at prøve at styre mennesker. Så de har lavet nogle forsøg med den her cordyceps-svamp, hvor de blandt andet har inficeret nogle børn, en af dem, Patient Zero, den første, der blev inficeret, hende kommer ind på lige om lidt. Så alle de zombier, man møder i dystopia-verden, de er egentlig inficeret med den her cordyceps-svamp, der gør, at det er meget simple lyster, ligesom zombier, det handler om måske at spise hjerner eller spise kød, så handler det her om at sprede sig, og det gør man blandt andet ved at bide andre, og den her spore, den skal sprede sig. Det er også lidt baseret på StarCraft og The Hive Mind og Zerg, hvis der er nogen, der kender til det. Det er også noget, jeg har spillet rigtig meget og har en forkærlighed for. Og så er der den fjerde fraktion, The Cult, som hvis man var nede og opleve Inferno her i sidste efterår, fik fornøjelsen med. Og det er en gruppe af radikaliserede religiøse ekstremister, som tror, at ved at spise menneskekød og drikke blod, at så kan de opnå frelse. Og det er faktisk sådan, at de folk, der er inficeret med The Spore, at de opbygger antistoffer, som kan findes i deres rygmarv. Så man kan faktisk spise rygmarv, og i en vis tid kan man sørge for, at infektionen ikke tager over, så man kan være inficeret med The Spore, men man kan udsætte, hvornår man bliver til en zombie, så længe man spiser og drikker inficeret kød og blod, og mest af alt rygmarv.
Men der kommer så et tidspunkt, hvor man, hvis man ikke kan få mere inficeret kød og blod og rygmarv, at så bliver man til en zombie, så man udsætter faktisk bare det uundgåelige. Og man bliver også samtidig fuldstændig ravende sindssyg af det her, som man også kunne opleve med nogle af kultister. Og her til Inferno, der var der jo meget fokus på Sidon, deres hornede gud, hvor man skulle ned og ofre sin sjæl for at åbne en portal, sådan, så den her hornede gud, The Dark One, som vi kaldte ham til Inferno, kunne komme ind gennem portalen og ind i den her verden. Oprindeligt havde vi kaldt ham Sidon i 14 og 15, men fordi at han skulle være en større karakter til Inferno, så valgte vi at kalde ham The Dark One, eller bruge det navn. Det er også ondskaben, og djævlen har også mange navne, så det var naturligt for os at sige The Horned One, The Dark One, Sidon, He That Hath Many Names. Så det er The Cult. De er skængeren sindssyge. Og den zoomede lige forkert ind. Nå, på billedet oppe i venstre hjørne, der kan I se de tre forskellige logoer fra The Government, The Resistance og The Cult med tre kolber. Og det var til vores andet horror run, The Essence, hvor man havde den her rygmarvsvæske, jeg snakkede om tidligere. Her vil vi gerne have gæsterne til at dykke endnu mere ned i vores historie og faktisk træffe et valg i forhold til, hvilken fraktion de vil støtte. Fordi The Government, The Resistance og The Cult var alle sammen interesseret i The Essence. Så The Government ville bruge den her rygmarvsvæske. De mistede kontrollen med Patient Zero, skal det lige siges. Så de ville bruge den her rygmarvsvæske til at få kontrol med hende og dermed alle zombierne. Det fortæller jeg lidt mere om, hvordan det fungerer, når jeg skal snakke om Patient Zero om lidt. The Resistance ville bruge den her rygmarvsvæske til at lave en vaccine eller en kur imod den her svamp. Og The Cult ville bruge den, fordi de troede, at den her essence havde nogle overnaturlige egenskaber, der gjorde, at de ligesom kunne blive udødelige. Så alle var interesseret i den her væske, og så handlede det simpelthen om, hvad for en, der fik doneret mest. Og det var The Resistance, der endte med at vinde. De fik mest af det her essence. Der var simpelthen mest i kolben, når det var færdigt, den her rundbundede kolbe. Og som tak for det, så vores næste arrangement, som var et haunted house, der startede man hos The Resistance. Og det var ligesom dem, der sendte en ud på en mission. Så her fik gæsterne mulighed for at påvirke historien til vores fremtidige arrangementer. Det er også en fed måde at interagere med vores gæster på. Nå, der kan I så se den. Så kommer vi ind til karaktererne. Det første billede, det er Architect of Fear, Hector, som I kan se, som jo er den her historie fortæller. Tanken er, at verdenen er egentlig en uhyggelig historie, som The Architect of Fear fortæller. Så det er, han skaber historien, og inden for den historie er der så den her verden, der udvikler sig. Så han er ligesom sådan en karakter, der er hævet op over. Og til de første arrangementer var det ham, der bød gæsterne velkommen og gav den her introsnak, før at man blev sendt ind. Og det var også ham, der til Danmark har talent, jo styrede den her mørket, der boblede op, og styrede de her kultister og andre monstre, der var på scenen. Der er et spørgsmål her fra Mikkel Jeppesen, han spørger, hvordan kom du eller I op med din karakter, altså The Architect of Fear? Godt spørgsmål. Vi har været mange ind over det, vil jeg sige. Til at starte med, så var det besluttede vi, at jeg skulle være ham, der gav en introduktion, og det handlede egentlig bare om, at jeg skulle se uhyggeligt ud. Så jeg fik en tophat på og en fed frakke og lidt sorte render rundt om øjnene og nogle sorte sklerlinser. Og nogle handsker, og så var jeg den her vært-karakter, der blev velkommen. Og så havde vi en skuespiller det år, der faktisk, Rasmus hedder han, der havde en rolle som en forsker, hvor han kaldte sig selv Architect of Fear, og det var fordi han sad og overvågede et rum, hvor at gæsterne de kom ind skulle interagere med nogle af vores sindssyge patienter osv. Så jeg snakkede med ham og sagde, at det var egentlig et fantastisk navn, om han havde noget imod, at jeg brugte det til min karakter. Det havde han ikke, og så siden da har jeg faktisk kaldt mig Architect of Fear. Og så her senest, da vi skulle til Danmark har talent, der snakkede vi om vi ikke skulle gøre noget mere ud af karakteren, så rent make-up-wise. Så der havde vi Tommy, Tanja, Louise og Ditte, det vil sige fire special effects make-up-artister, der var inde over og kigge på udtrykket, hvor vi blev enige om, at jeg skulle have en pande- og øjenprotese på, der simpelthen dækkede det område her, og så ud over sklerelenserne.
og så gør noget mere ud af at gøre make-up'en lidt mørkere, lidt mere dunkel, så jeg bliver sort rundt om skægget, og så bliver jeg bleg, og så fik jeg de her blodårer. Og så skulle jeg lede efter et kostyme, fordi jeg havde ikke min oprindelige frakke længere. Så jeg søgte højt og lavt i mange forskellige byer i flere uger, indtil jeg var nede i Dorotheas kostymeudlejning i Kolding, hvor jeg prøvede en præstekjole på, og så poppede jeg lige kraven, så den gik ned her, og den passede fuldstændig fantastisk. Og det sjove ved det er, at min far selv er præst, så ham og jeg, vi går faktisk i det samme, den samme dragt eller uniform til vores arbejde, så det er lidt sjovt. Så det har været lang tid undervejs, og der har været mange folk, der har været inde over de arkitekter 4. Patient Zero nævnte jeg, den her lille pige, der blev inficeret med The Spore, og som en bivirkning har hun faktisk evnen til at styre de andre zombier, sådan rent telepatisk kan hun styre dem. Hun har også telekinetiske evner, det vil sige, at hun med sit sind kan bevæge ting rundt omkring i rummet. Det her, det var i 14, det var før Stranger Things osv., så det var faktisk før 11 gik rundt og bevægede ting, men det er meget den samme karakter, altså en lille pige, der har telekinetiske og telepatiske evner, og hun styrer den her zombie-horde. Der er også noget ret vildt over, at en lille pige kan styre en horde af tusindvis eller hundredtusindvis af zombier. Jeg synes også, det spil, det var fedt at arbejde med. Og igen her noget inspiration fra StarCraft, hvor The Kerrigan, The Queen of Blades, på et tidspunkt efter The Overmind dør, så styrer hun hele The Zerg Swarm, til de af jer, der kender det. Så har vi selvfølgelig Mr. Piggy, vores maskot, grisen med motorsaven, som folk de elsker at have. Og det var bare, vi havde den fede grisemaske, og vi havde en motorsav, og så havde vi nogle store skuespillere, og det her forklæde, og så lavede vi den her karakter. Og så efter det har vi så tilpasset karakteren ind i universet, så han faktisk arbejder sammen med The Cult, at de faktisk giver ham, at han slår folk ihjel, og så kan de spise kødet. Så det er sådan en symbiose, og de beskytter så ham i et større interesser. Det er ikke fordi han selv som sådan skal have beskyttelse, men hans interesser. Så der er en symbiose mellem Mr. Piggy og The Cult. Og så udvidede vi lidt hans familie til Butch og Brian, som er de her to andre karakterer, som løb rundt og jagtede ind i labyrint, og det var med kæder og også med en motorsav. Så det var altså nogle side karakterer, der kom på der. Så har vi The Prophet igen, som er som sidder for toppen af blodtronen. Hun er lederen af The Cult, som er overhovedet. Det er hende, der er i direkte kommunikation med The Dark One, Sidon, og hende, der udsteder ordre osv. Og hun blev faktisk slået ihjel. Det var gæsterne til Patient Zero's Nightmare, der faktisk var involveret i at sørge for, at hun døde til sidst, også sammen med The High Priestess. Så det var faktisk hende under The Prophet, som var med til at overstyrte hende. Så har der været sådan nogle intriger og dramaer i de forskellige fraktioner. Selvfølgelig Dr. Pox, som Pox, det er sådan med Pox-ridden, det er sådan noget med sygdom og prøve at fordele mænd ind. Men karakteren er faktisk inspireret af en blanding mellem Dr. Frankenstein og Dr. Satan. Så vi vil gerne lave vores egen karakter, som er den her psykopat, som er besat af ideen med at skabe fantastiske væsener ved at tage kropsdele fra andre og sætte dem sammen til sådan et Frankensteins monster, i det her tilfælde Poxers monster, og har også et element af det her tandlæge, og vi har tandlægestole og kirurgistol. Så det er en ret skræmmende læge-tandlæge-karakter, som vi er rigtig glade for. Han blev jo så slået ihjel af Mother til vores Haunted House for i år. Men man mødte ham så igen til Inferno. Det gjorde man også med Patient Zero. Hun blev slået ihjel af Mr. Piggy. Og Mr. Piggy var blevet et af zombierne. Og alle dem mødte man faktisk nede i Inferno. Fordi hvor går sønner hen, når de dør? De ryger selvfølgelig i Inferno. Og så har vi Mother. Og Mother var jo den her Massive Online Thinking Human Empathy Reactor, som er det Mother står for, som er en super intelligens, som er baseret på alt det data, man fik fra The Experiment. Og det er også her, hvor vi har den røde tråd fra det ene arrangement til det andet. Det første arrangement, The Solution, handlede om den her rygmarvsvæske og hende her pigen, der styrede de her zombier og den her fascistiske government. Så kom vi over til Into the Blood, hvor det handlede om, at
den her rygmarvsvæske, det var i Into the Blood, hvor at The Prophet hun bad om, man kom ind og fik taget den her rygmarvsvæske ud af Patient Zero og gav den til The Prophet. Så kommer vi over til Patient Zero's Nightmare, hvor man faktisk kommer ind i hendes underbevidsthed og oplever hendes mareridt. Og på den måde er der ligesom en rød tråd gennem alle historierne. For de, som kommer til vores events fra år efter år, dem, der gerne vil dykke ned i det. Og det skal selvfølgelig også være sådan, at folk, der ikke har været til nogen af vores events, og ikke aner noget om Dystopia, eller Mother, eller Patient Zero, at de også skal kunne komme ned og få en god oplevelse. Og det er sådan lidt et benspænd, vi sætter for os selv hvert år. At der skal være en rød tråd for vores tilbagevendende fans, der synes, det er fedt. Men på den anden side skal det også kunne være et enkeltstående arrangement, som man bare kan opleve, og bare synes, det er fedt at blive jagtet af en gris med en motorsav eller zombier, uden at ane noget om verdenen eller fraktioner osv. Så der er vi jo nogen, der værner meget om historien og karaktererne, som jeg er en af dem, der gør, og så er der nogle andre, der vejer mere, at vi laver nogle fede installationer og jumpscares, og der er det rigtig godt, at vi er flere om det, så vi ender med at få et rigtig godt produkt i sidste ende. Men ja, Mother kunne man chatbotte med på vores hjemmeside, når man købte billetter blandt andet. Hun var på skærmene rundt omkring, men vi ville også gerne have en personificering af hende, så det var simpelthen en skuespiller, der spillede Mother, man kunne ind og opleve der. Og under Mother-oplevelsen oplevede hun teknisk singularitet, det vil sige, hun blev alvidende, og det var simpelthen, fordi hun fik nok data fra gæsterne. Gæsterne var koblet op til hende, så når de gik igennem rummen og blev skræmte og lærte noget, så lærte hun noget. Og på et tidspunkt, der opnåede det kritisk masse, og så blev hun simpelthen alvidende, eller hvad skal man sige. Og så var hun ikke længere begrænset af computer og hardware, men var egentlig sådan en bevidsthed, der kunne bevæge sig rundt frit i al teknologi. Så ret skræmmende. Det var selvfølgelig den her kunstig intelligens, singularity, dystopi og frygt, vi kørte på i det år. Og her sidste efterår til Inferno, der kunne man komme ned i dødsriget, og så blev til sidst, der mødte man The Dark One med den unge mand her, som er jo djævlen egentlig. Og der skulle man ned og hente sin sjæl tilbage, men det var han ikke så meget for, og så endte man med at blive jagtet ud af Inferno, og portalen stod åben, og hvad skete der så? Dun, dun, dun. Og her havde vi også dødssønderne eksemplificeret. Her har vi Lost. Jeg har tidligere vist Wrath og Greed og Pride, Gluttony, Vanity, nu bliver jeg lige ud, og Sloth, den sidste her. Så det er jo sådan nogle sidekarakterer, kan man sige, som var aktuelle til Inferno, og det kan være, at nogle af dem de kommer tilbage, og det kan også være, at de ikke gør, men det var nogle af de karakterer, vi valgte at have i den oplevelse. Og så er der selvfølgelig også nogle konflikter i den her verden, og konflikterne, det er jo det, som gæsterne de kommer ned og oplever og skal forholde sig til. Det er jo der, hvor deres opgave eller missioner udspringer fra. Og det kunne typisk være for eksempel sådan en government-forsker, der står med clipboard og fortæller, nu skal du høre, hvad der sker. Du skal gennem en serie af eksperimenter, hvor vi skriver ned, hvad der sker, og vi filmer der sådan nogle ting. Og der har vi forskellige konflikter og missioner til vores forskellige oplevelser. For eksempel The Experiment. Det var her, hvor man skulle gennem en række eksperimenter, mens man blev observeret for at kigge på, hvordan man reagerer. Og den data blev så brugt igen til at lave Mother. Året efter, så kom Mother, den her superintelligens, som var en simulation, man skulle igennem, hvor man var koblet op til hende og lærte undervejs. Eller hun lærte undervejs, når man selv blev udsat for frygt. Ind imellem vores Haunted Houses, der har vi Horror Runs, som er sådan en sidehistorie. Og det er fordi, det er måske 10% af dem, der oplever vores Haunted House, som også vil opleve Horror Run. Så derfor er det vigtigt, at Horror Run-historien ikke er afgørende for det videre forløb, men for dem, der deltager i Horror Run, så er det sådan en sjov eller fed sidehistorie. Så Horror Run mellem The Experiment og Mother var Evolution. Og her, det handlede blandt andet om de her varulvslignende væsener, som The Government har lavet, sådan nogle apex-rovdyr, som jagtede gæsterne. Men historien handlede også om, at der var den her computerforsker, som var den eneste, der faktisk kunne skabe Mother, og han var blevet kidnappet af The Government, og så skulle man hjælpe rebellerne med at få ham tilbage.
Og det gik selvfølgelig forfærdeligt galt, og Mother gik online, og så kom man så til det Haunted House. Og så mellem Mother og Inferno, der havde vi Apocalypse. Og det var her, hvor Mother hun tog kontrol af hele verdens atomarsenal, sendte atomvåben over det hele, og så havde vi Nuclear Winter simpelthen, at stort set alle døde, der var radioaktiv udfald, zombierne blev muteret, og der var stråling, og det var også et element, når gæsterne de skulle igennem, at de fik UV-maling på sig og make-up, sådan så når de kom ind til sidst, og der var de her blacklights, og tændt, så kunne man se, at man var blevet smittet med det her radioaktiv stråling. Og så endte vi så ved Inferno her sidste efterår, hvor at man jo skulle ned i dødsriget for at få sin sjæl igen. Den mistede man i det første rum, den blev suget ud af en for at åbne portalen. Man blev konfronteret med sin dødssynder undervejs, og så til sidst, der skulle man bare flygte, og så fik man at vide, at portalen står stadig åben, så nu kan al den her dårligdom, alle de her forfærdelige ting i den her verden, vælte ud i den her verden. Og det var egentlig der, vi efterlod det sidst. Og så kommer efterårets Haunted House, hvor at undertitlen kan jeg offentliggøre, den hedder Dark Matter, hvor vi kører på det her, også noget af det mørke, som flyder ud af det, sådan en portal. Blandt andet det, vi også havde til Danmark har talent. Den her mørke, der bliver manifesteret af frygten, mørke, der flyder ud over det hele og gør ting onde og forfærdelige. Så vi vil arbejde med det, med alle de mørke ting, mørke karakterer og oplevelser, som kan strømme ud gennem sådan en portal dødsrid i den her verden. Så det er egentlig der, jeg vil runde af i forhold til vores worldbuilding, og vi glæder os meget til forhåbentlig snart at kunne offentliggøre det fulde historie til dette efterårs Haunted House. Vi afventer jo myndighedernes retningslinjer i forhold til, hvornår og hvordan vi kan forsamle os, før vi melder noget endeligt ud. Gitte, hun spørger, vil I overveje at bruge elementer inspireret af den aktuelle coronapandemi i jeres næste dystopia-event? Det er også et godt spørgsmål. Både og, vil jeg sige. Fordi på den ene side, så prøver vi jo selvfølgelig hele tiden at være aktuelle. Hvad er zeitgeist? Hvad er interessant lige nu? Er det zombier, eller er det kunstig intelligens? Eller hvad er op i tiden? Så tage fat i det. Så i forhold til det, vil det jo være oplagt at tage fat i corona og smitte og sådan ting. På den anden side, så er vi jo også klar over, at der er folk, der er syge, og der er folk, der er døde over det her. Så det er jo også, vi vil heller ikke skabe dårlige oplevelser for folk, der måske har nogle pårørende, som er døde af det her. Så det er en overvejelse frem og tilbage. Min egen baggrund er jo inden for molekylær biologi, så jeg synes sådan noget som smitte og sygdomme er utrolig interessant, og det har vi også brugt meget i vores oplevelser. For eksempel den sorte død, hvor det var pesten, eller til frygtfængslet, hvor vi havde kuru, som er en form for kogelskab. Så de her elementer, synes jeg, er interessante at arbejde med, også fordi at det er et element af, at det er noget, man frygter, og det her dystopiske verden. Og en pandemi er også en klassisk, et klassisk dystopi. Så faktisk så havde vi allerede planlagt vores horror run, at det skulle være Outbreak, og det skulle handle om smitte. Det skulle så ikke være corona og covid-19 selvfølgelig. Det skulle være det her dark matter, der kom ud af den her portal. Og der ville vi køre meget på det her med, at man skulle undgå at blive smittet, og man skulle få noget sygdom eller noget medicin frem til nogle syge, der lå i et felthospital og ved at dø af det her. Men det har vi sådan valgt at backtrack lidt på, fordi vi simpelthen er lidt betænkelige ved, hvordan folk de har haft corona og covid-19 inde på livet. Men til dark matter, der er der stadig et element af, at den her mørke stof på en eller anden måde kan påvirke en, så man for eksempel bliver sindssyg eller hallucinerer. Så det er ikke, altså vi vil ikke lave noget covid-19, corona noget, men der er et element af det der med smitsom og pandemier, som er interessant at arbejde med. Det er selvfølgelig altid noget, vi vil vægte i forhold til samtiden og hvordan det vil blive taget imod os. Ja, det var, hvad jeg havde valgt at sige lidt om. Den med at tage næsten et par timer, så til de af jer, der har hørt med hele tiden, så vil jeg sige mange tak for det. Jeg ved ikke, om der er nogle flere spørgsmål, Jesper, om der er nogen, der har skrevet noget, vi ikke er kommet ind på, så kan jeg tage dem nu.
Jeg kan lige prøve at rende lidt igennem her. Nogle af dem har du selvfølgelig svaret på under livestream, men Jakob han spørger, er dystopia dit arbejde, eller laver du andet end det? Dystopia er mit arbejde. For små 2 år siden, der startede jeg fuldtid ved dystopia. Så det er det, jeg bruger det meste af min tid på. Jeg har en fantastisk hustru og en sød hund, og vi går ture og løber og dyrker urtehave, og er glad for at tilbringe tid sammen med familie og venner, når der er tid til det. Men jeg må indrømme, at dystopia tager rigtig meget af min tid, og det er gået fra at være noget, vi laver kun om efteråret, til at være noget, jeg laver året rundt. Der går mange timer med det, men det er også en fornøjelse at kunne arbejde med ens passion. Ja, så Marlene, hun skriver, har I nået grænsen for, hvor langt I må gå, eller kan det blive vildere? Nu tænker jeg lige i forhold til USA, hvor de nogen steder giver den lige lovlig meget gas. Ja, det er for eksempel sådan noget som McKamey Manor, som nok er det mest ekstreme og intense haunted house i hele verden, hvor at de for eksempel kommer og kidner dig fra arbejde, smider dig ind i en bil, og så oplever du måske 10-12 timers tortur, indtil du, hvor du kommer i frossen vand og skal blive talt ned til og skal sidde i i planken og skal spise hundemad og altså nogle helt vildt ekstreme ting. Og jeg tror ikke, vi nogensinde kommer derhen, fordi jeg kan ikke se det sjove i det. Vi har svært ved at se, hvorfor er det fedt at gå helt til de ekstremer. Men nej, vi er ikke nået til grænsen for vel. Vi udvikler os hele tiden. Vi kommer altid, altså som sagt, så har vi en kæmpe vidensbank med idéer, og det er også til extreme, som vi arbejder videre med. Så vi vil hele tiden blive ved med at være nyskabende og komme med nye karakterer, nye historier og installationer og nye måder at skræmme jer på. Men det skal altid være sjovt for gæsten, selvfølgelig. Mike han spørger, hvad glæder du dig mest til, når vi er over corona? Jeg glæder mig sygt meget til Haunted House. Altså jeg glæder mig helt vildt meget til at kunne mødes med de frivillige og komme i kostyme og se rummene og lyden og lyset og så lukke dørene op for gæsterne ned og så høre skrigene og også selv være skuespiller og se frygten i øjnene på dem. Så fællesskabet med de frivillige og det der med at skræmme gæsterne, det er de to ting, jeg glæder mig mest til. Ja. Mathias han spørger, har I overvejet at lave et live rollespil, som foregår i jeres verden? Altså, det er noget, der ligger inden for den kategori, I gerne vil lave. Altså, vi har jo et role-playing game, som kører lige nu på Twitch hver søndag aften kl. 19. Og det tager udgangspunkt i vores univers. Så der er en game master, og så sidder der 5 spillere. Og det er sådan en tabletop, så game masteren forklarer historie. Og så skal de andre spillere træffe nogle valg i det her univers. Så der har vi et online. I forhold til live-rollespil, Fantasyfabrikken, som nu er en del af Dystopia, de har jo lavet meget live-rollespil dengang. De lavede sådan noget pædagogisk rollespil for børn og unge, hvor man blandt andet kom ud i en skov. Man skulle lave sin egen sværd, og så skulle man ud og kæmpe med dem her og have hele det pædagogiske element ind. Og det har vi også lavet lidt af til nogle skoler og noget workshop og sådan noget, men det kunne da være meget fedt at lave noget med det, med vores karakterer på et tidspunkt. Vi har en masse koncepter på tegnebrættet, og et af dem, det er sådan noget med en overlevelsestur ude i skoven, 1 eller flere dage, hvor det vrimler med zombier, og man skal sove i telt og lave sin egen mad og sådan nogle ting. Så det kunne måske være sådan noget. Ja, Denise hun spørger, vil I bibeholde ting som livestreams, roleplay game og lignende efter corona, eller kommer fokus 100% til at ligge på fremtidige events? Hun spørger også, kommer der større events, som for eksempel Frygtfængslet, næste år, nu når det blandt andet ikke har været muligt i år? Ja, i forhold til livestreams, det ved vi ikke rigtigt. Vi håber jo, at myndighederne måske allerede i dag melder ud, at vi kan åbne op. Og der er ingen tvivl om, at hvis vi ser muligheden for at kunne køre videre med vores Haunted House eller andre arrangementer, for eksempel Tivoli Friheden eller Odense Zoologisk Have osv., og også med fængslet, at så vil vi sætte noget energi ind der. Så det er lidt svært at sige, i hvor lang tid og hvilket omfang vi vil fortsætte de her livestreams. Altså, jeg elsker personligt at snakke, fordi at jeg elsker det, jeg snakker om. Så det kunne da godt være, at jeg vil lave nogle flere livestreams på et senere tidspunkt. Men det må tiden vise. I forhold til fængslet, så er vi i dialog med fængslet om at lave noget med dem, når det åbner op.
Der er ikke fastlagt noget tidspunkt eller noget lige nu, men vi er skam i dialog med dem om at udvikle et koncept til fængsel, der er tilpasset til det. Så det glæder vi os til at kunne invitere folk til. Og hvornår det kommer, det kan vi desværre ikke sige noget om lige nu, fordi at det hele er så usikkert med covid-19. Ja, så har jeg her på faldrebet Oliver, der spørger, har I nogle idéer angående jeres 2020 Haunted House? Det har du jo lidt været inde på. Men han spørger også, at han kunne rigtig godt tænke sig at blive frivillig ved Dystopia. Hvordan kommer han egentlig i gang med det? Jamen, det er jeg glad for, Oliver. Inde på vores hjemmeside er der faktisk en formular, du kan udfylde om at blive frivillig. Så hvis du går ind på dystopia.dk, så er i menupunktet så er der en, der hedder Om os, og så kan du trykke på Bliv frivillig, og så kan du sende en ansøgning der. Og lige nu søger vi ikke frivillige, fordi vi afventer lidt at høre i forhold til vores arrangementer. Men når vi begynder at søge frivillige, så vil vi tage fat i alle dem, der har sendt en ansøgning derinde. Så det kan du bare gøre i dag, allerede sende en ansøgning, og så vender vi tilbage, når det bliver aktuelt. Så fedt, at du gerne vil være med. Det var umiddelbart lige de spørgsmål, jeg kunne finde nu her. Ja, ja. Fedt. Nå, men lige en opfordring til at gå ind på vores Facebook, hvor der er et link til vores auktion. I den her uge, der de her næste par dage, der auktionerer vi blandt andet skuespillere, en skuespiller eller tre skuespillere, der kommer ud i 3 timer. Det kan for eksempel være til en fest eller polterabend eller virksomhedsarrangement. De kommer i kostyme og makeup, og det kan være zombie eller klovne eller hvad jeg har lyst til. Man kan også få en makeup artist ud i 3 timer. Til at også lægge proteser og lave noget vildt special effects makeup. Man kan også booke mig til at komme og holde en times foredrag. Normalt så koster det nogle 1000, at jeg kommer ud, og lige nu er startbuddet kun 800 kroner. Så hvis man synes, det kunne være spændende, at jeg kommer ud til en virksomhed eller skole eller andet, så kan man byde derind, og så er der også en fantastisk gavekurv med alle mulige snoller. Og flere gange om ugen vil der komme nye varer op, så gå ind og tjek det ud. Så har vi også vores webshop, hvor vi sælger de her fede Stay the Fuck Home t-shirts. Der er blandt andet gasmaske-designen med selvfølgelig COVID-19-virusen herinde. Det er den mest skræmmende, vi nogensinde har lavet, synes jeg selv. Og vi har også med Mr. Piggy. Hvis man køber nogle af dem, så støtter man også Læger Uden Grænser i deres arbejde mod pandemien. Og vi har også lavet de her corona-videoer, som man kan se ind på vores hjemmeside, som jeg vil anbefale. Det er blandt andet med Mr. Piggy og zombier, der er bange for unge mennesker, der er smittet med corona, og som ikke kan forstå at socialt distancere. Og så på søndag har vi vores live role-playing game, der kommer tilbage søndag kl. 19. Og på torsdag næste uge er Louise tilbage med at lave noget fed makeup til vores livestream. Og hvis I synes, det har været spændende, så kan I igen sende en donation på MobilePay til 51 335. Tusind tak til Jesper fra Ticket Hero for at stå for teknikken i forhold til opsætning. Og tak til jer derhjemme for at stille spørgsmål og se med. Og I må have en fantastisk dag, og vi snakkes.